til tidspunktet, hvor vi starter. Der kan være, der kommer nogen ind undervejs, fordi der var nogen, der ikke lige havde set, at vi blev nødt til at rykke lokaliteter, fordi at der faktisk var så mange tilmeldinger. Så jeg vil gerne byde jer hjertelig velkommen til den her minihøring, som vi synes var vigtig at få igangsat, fordi at os som sundhedsordfører fik rigtig mange mails fra nok nogle af jer også, så vi havde lidt svært ved at finde ud af, hvad der var op og ned i det at have en stofskiftesygdom. Det er, at der var nogle medicin, som man ikke kunne få, nogen der ikke kunne udskrive det, nogen kunne ikke forstå hvorfor. Det gjorde os fuldstændig forvirret i forhold til, hvad er der i den her sag. Vi er lægepersoner som politikere, og derfor så en gang imellem så er det meget rart at lave sådan en høring, hvor vi får noget input fra flere sider. Og det er det, vi skal have gjort i dag. Jeg vil også sige velkommen til sundhedsministeren, der har afsat tid til at være her i dag, og også lige få lov til at sige et par ord til at starte med. Det gør så, at vi har en lille programændring, at vi har Lægemiddelstyrelsen også, der er sat til 10.50. Den sætter vi ind under, efter Forbrugerrådets Signe Jensen har været på. Så det er bare en lille ændring. Og så håber jeg på, at vi kan få nogle gode timer, hvor vi kan blive oplyst i god og orden. Ellers er det mig, der styrer forløbet, og jeg er en hård formand, har jeg tit fået at vide. Og så det bliver i god orden, og jeg håber, vi får noget ud af det alle sammen. Men jeg vil starte med at præsentere sundhedsminister Ellen Trane Nørby. Værsgo. Tak, Liselott, og tak for invitationen til at være med i dag. Det er dejligt at se, at der er så mange, for hvem det her emne betyder noget. I regeringen er vi optaget af, at det danske sundhedsvæsen har tilbud til alle patienter. Og når jeg siger alle, så mener jeg alle. Det gælder også de patienter, der kan være svære at udrede, behandle, og som oplever nogle længere forløb end de fleste andre. Patienter, som jeg også ved, er til stede i dag, og som nogle gange oplever, at man lidt bliver sendt fra den ene post til den anden post i vores sundhedsvæsen. Der er desværre også patienter, der har oplevet at gå forgæves eller ligefrem blive afvist af sundhedsvæsenet, som ellers skulle være der for os alle sammen. Og det er ikke godt nok. Og det er sådan set også baggrunden for, at jeg som sundhedsminister bad Sundheds- og Ældreministeriet om sidste år at lave et eftersyn af tilbudene til patienter med lavt stofskifte. Det var en diskussion, som jeg havde haft med en række af mine kollegaer, både Dansk Folkepartis sundhedsordfører og formand for Sundhedsudvalget, Liselott Blixt, men også andre af mine kollegaer. Og det var også noget, hvad jeg kunne se på antallet af henvendelser, jeg fik i min post, var noget, der betød noget for rigtig mange. Vi fik bred opbakning og bistand fra mange også af jer, der er til stede i salen i dag, fra patientforeninger, fra lægefaglige selskaber, fra organisationer og myndigheder, og tak for jeres mange inputs i det arbejde. Et af de gennemgående temaer i eftersynet, det var behandling med tyroid. Mange patienter efterspørger det, langt de fleste læger fraråder det, og foretrækker at udskrive noget andet. Og vi har desværre også måttet konstatere en situation, hvor der er nogle læger, der har afvist at tilse patienter, som bruger tyroid. En væsentlig konklusion på eftersynet var derfor og er derfor, at patienter, som er diagnosticeret med lavt stofskifte og i behandling med tyroid, ikke må afvises fra undersøgelse eller kontrol i sundhedsvæsenet. I har ret til behandling på linje med alle andre patienter. Det har Sundhedsministeriet også indskærpet over for danske regioner i brev tilbage i august måned og været nødt til at gentage i november måned, hvor Sundhedsstyrelsen også gentog budskabet i sit nyhedsbrev til lægerne. Og jeg siger det gerne igen i dag, hvis det skulle være nødvendigt. Fordi det siger sig selv, at selvom det ikke er den hverken gængse eller første valget af behandling, så må det aldrig være sådan, at man som patient bliver afvist, når man er i et behandlingsforløb. Tyroid er ikke godkendt og markedsført som lægemiddel i Danmark, og det har et andet forhold mellem de aktive stoffer end det, som er naturligt hos mennesker, og derfor er der også en risiko for overbehandling og bivirkninger. Og det er nødvendigt også at sige, men når det er sagt, så er det også vigtigt at sige, at det ikke er ulovligt for danske læger, hverken at modtage patienter, der tager tyroid, eller at ordinere tyroid. Det kræver dog en tilladelse for Lægemiddelstyrelsen at ordinere stoffet, og det ved jeg også, at Lægemiddelstyrelsen
vil komme ind på i deres oplæg lidt senere. Så kan man så stille spørgsmålet, hvor mange får så sådan en tilladelse? I perioden 2016 til 2018, der var der 386 personer, som fik tilladelse til at få tyroid fremstillet på Dansk Apotek. 53 fik afslag. Altså i alt små 500 patienter, som i perioden 2016 til 18 fik tilladelse til at få tyroid. Og det vi kan se på tendensen, det er, at antallet er stigende. Det er dog ikke særlig mange patienter sammenlignet med de godt 150.000 patienter, som er stofskiftepatienter, og som modtager standardbehandling med T4. Og at tallet ikke er højere skyldes måske netop også, som var en af konklusionerne på eftersynet på stofskifteområdet, at der både er rigtig mange, der sådan set er glade for den behandling, som de får, og som oplever, at de får et godt tilbud, og så er der en gruppe patienter, der bestemt ikke oplever det. Men også en af konklusionerne, som var, at der er behov for mere forskning i effekten af tyroid og flere erfaringer på området. Derfor har regeringen sammen med Dansk Folkeparti bevilget i alt 17 millioner kroner til en række initiativer på stofskifteområdet, også som opfølgning på eftersynet. Herunder 5 millioner kroner til forskning, så vi kan komme et spadestik dybere, både i forhold til bivirkninger, effekt og de erfaringer, som patienterne har. De 5 millioner kroner er tildelt 2 forskningsprojekter, som skal sammenligne forskellige medicinske behandlinger, herunder behandling med tyroid. Og det ene studie vil desuden inddrage erfaringer fra Canada med brug af tyroid, fordi vi jo godt ved, at Canada som et af de eneste lande i verden har en anden praksis på området. Det er flere forskellige forhold, som har været væsentlige også for mig, og jeg ved også, det har været det for Dansk Folkepartis sundhedsordfører, i forhold til også at sikre, at de projekter, der bliver lavet forskningsmæssigt, også kommer til at inddrage stofskiftepatienter. Og både stofskiftepatienter, som er glade for den behandling, de er i med kombinationspræparater, men også patienter, som oplever, at deres livskvalitet kun er blevet egentlig forbedret, da de gik over til en anden type af behandling, og som ellers har oplevet en lavere livskvalitet i en baggrundsbefolkning. Og det ved jeg er et tilfælde hos en række stofskiftepatienter. Det er noget af det, vi er nødt til at dykke dybere ned i. Fordi det er jo ikke kun et spørgsmål om, hvad den medicinske effekt er af et præparat. Det er også et spørgsmål om, hvad den kvalitet, man har som patient i livet. Fordi det er også vigtigt, at man netop kigger på, at man ikke bare er patient, men at man er også menneske. Og derfor skal vi jo også kvalitativt have nogle af de ting forskningsmæssigt. En anden styrke i nogle af de forskningsprojekter, det er, at der også er fokus netop på patienternes oplevelse af de forskellige behandlingstyper, så vi reelt set kvalitativt også får noget mere viden der. Der skal også i projekterne tages blodprøver undervejs, men de er fryset så ned, for at man først tager dem frem til sidst, sådan at det hverken kan påvirke patienternes eller lægernes vurdering af, hvorvidt det ene eller det andet præparat har effekt. Og det er vigtigt i forhold til også at få reel viden, at vi kommer bagom også, hvad det er, der er en oplevet erfaring undervejs. Jeg ser meget frem til at følge projekterne og glæder mig over, at Dansk Folkeparti sammen med regeringen har afsat penge til, at vi på den måde forhåbentlig også kan sikre ny viden, der kan komme patienterne til gavn. Men mange af resultaterne vil jo først ligge klar om et par år, og derfor er det jo også vigtigt at sige, at mens vi venter, så er der som nævnt forskellige tilbud af behandlinger på stofskifteområdet i Danmark. Nogle har behov for mere end den kombinationsbehandling, der er, og som nævnt, så kan læger ordinere tyroid til de patienter, som ikke har gavn af standardbehandlingen mod lavt stofskifte. Vi behøver altså ikke sætte verden i stå, mens der forskes, men det er vigtigt, at vi både forsker og udvikler, såvel som at vi med eftersynet har taget nogle andre initiativer også, og som vi også sammen med Dansk Folkeparti kommer til at udmønte penge til, sådan at vi sikrer, at man generelt får en bedre behandling på området. Jeg glæder mig til de input, der også kommer i løbet af dagen i dag, fordi det er mit klare ønske, at vi generelt får styrket behandlingen til patienter med stofskiftesygdomme i Danmark, og at vi sikrer, at vi også inddrager patienternes synspunkter i forhold til, hvordan vi kan sikre et endnu stærkere sundhedsvæsen, hvor vi netop også tager patienterne med på råd. Så tak for invitationen og rigtig god konference til jer alle sammen. Mange tak til sundhedsministeren, og jeg vil også tak for både samarbejdet, vi har inden for nogle af de her problemstillinger, vi tager op. Den næste, jeg vil give ordet, det er Signe Jensen fra Forbrugerrådet. Og Signe, har du styr på det? Fordi jeg ville prøve på det her oplag til at køre, men det ved jeg ikke, hvordan man gør. Er der nogen til sædet? Og du gør det jo. Okay.
Tak skal du have. Nej, hold op, nej. Det er det. Tilbage til skrivebordet. Alle må stoppe i hjørnet. Super. Ja, jeg vil også sige mange tak for ordet, og tak fordi I har indkaldt til den her høring, både til Liselotte og til ministeren. Det er et virkelig, virkelig vigtigt emne, vi skal diskutere i dag. Og først så bliver jeg nok nødt til lige at forklare, hvorfor er det, at Forbrugerrådet i det hele taget er her. Altså, hvad er vi nu for en størrelse? Er vi bare nogen, der kun tester vaskemaskiner? Og nej, det er vi ikke. Jeg har arbejdet med lægemiddelområdet i rigtig mange år. Jeg sidder i nogle af de her råd og nævner udvalg, der står bagved, og jeg har fulgt lige præcis stofskiftepatienterne i rigtig mange af de her råd. Helt tilbage for cirka 10 år siden, da der var nogle ændringer i entoxinsammensætningen, hvor rigtig mange blev dårlige. Der fik vi rigtig, rigtig mange henvendelser på det her. Så alt, der handler om klage og produktsikkerhed, det er vores speciale, og det tager vi os rigtig, rigtig gerne af. Sådan her, det er så et billede, det er ikke fordi nu skal vi sidde og spille Pac-Man, som er et spil fra min barndom, men den der lille ost nede i hjørnet, jeg tænker, der er rigtig mange patienter, der føler sig som den der lille ost, og render rundt i det der. Indimellem møder et spøgelse, som man bliver spist af. Jeg kunne desværre ikke finde nogle små skatkister, fordi indimellem så møder man også en rigtig god læge, som hjælper en, eller noget rigtig god medicin. Så der kan også godt være nogle små hjælpere midt mellem spøgelserne. Men det er sådan, jeg tror, der er rigtig mange patienter, der oplever det at være rundt i sundhedsvæsenet, når man har en stofskiftesygdom. Og man kunne også sige, at nogle af de der små spøgelser, det kunne også være andre sygdomme, som man også har, som interagerer med lige præcis den stofskiftesygdom, man har. Så for at komme igennem det her, så skal man måske lige prøve at dvæle lidt mere ved, hvad er det, man oplever. Nu synes jeg, at ministeren gjorde det rigtig klart også, at der er de her lange udredningsforløb. Altså det kan være virkelig, virkelig svært at finde læger, der har ordentlig tid. Og det er ikke fordi, der er onde eller dumme læger, men der er ikke afsat nok tid til den tid, det tager at forklare om, hvad er det for nogle symptomer, man har, når man er stofskiftepatient. Det er nogle af de her, nogle gange lidt mere uspecifikke symptomer. Og så kan man jo også godt lide, synes jeg også, det er vigtigt lige at slå fast her, det her, det er jo ikke sådan, altså, det er ikke den mest sexudsygdom, vel? Altså, vi snakker ikke cancer eller et eller andet. Altså, det er ikke fordi, man står med det ene ben i graven, når man får en stofskiftesygdom, sådan lige med det samme. Men man får det bare utroligt dårligt. Altså, og i lang tid er det her store socioøkonomiske konsekvenser for den enkelte og for familien. Og rigtig mange kan ikke arbejde, og det er et stort problem, og det koster mange penge for den enkelte. Og det er så det, som, altså, når de patienter, vi møder, de ringer jo også ind i vores rådgivning, så er der også rigtig mange, der siger, at jeg føler ikke, at der bliver lyttet, jeg føler ikke, at de oplysninger, jeg kommer med, de bliver anvendt. Altså, jeg siger det sådan og sådan, jeg har det, og det bliver bare ikke brugt. Og det nytter jo ikke noget. Det er ikke sådan et system, vi gerne vil have. Og så ender det med, som ministeren også gør rigtig klart, at der er altså rigtig mange, der går i gang med selvmedicinering, og desværre også køber lægemidler, som ikke er godkendt og ikke bliver fuldt. Og det nytter ikke noget. Den vej vil vi ikke. Og det sidste, som jeg synes, der også er rigtig vigtigt, som folk har sagt til mig, er, at behandlingsvejledningerne er de lavet sammen med patienterne. Og det er i hvert fald noget, som jeg synes, vi skal snakke videre om. Der, hvor jeg synes, det kunne være interessant at snakke lidt om noget inspiration, altså hvad gør man andre steder? Det er jo ikke, altså på den måde har vi jo et meget velfungerende sundhedsvæsen med rigtig mange andre ting, vi har kommet op med gode, kan man sige, behandlingsvejledninger på rigtig mange andre områder. Vi er kommet op i kortere ventetid og så videre. Så men hvordan ser det ud for lige præcis jeres patienter? Og når der ikke er så en stor fokus på et område, så kommer det altså til at vige for nogle af de andre områder. Og der er det lige præcis det her, som jeg starter med at sige, når det er, man har flere kroniske sygdomme, og det tror jeg, alle os, der også arbejder med sundhedsvæsen, kender, så er det virkelig svært, fordi man løber panden uden mur. Ønskescenariet for jer, det er, at de 2 eller 3 sygdomsområder, som man sidder med, hvis nu speciallægerne for hver af de områder faktisk satte sig i sammen med jer, og man så havde et par timer, hvor man kunne diskutere frem og tilbage, hvad vil den rigtige behandling være for mig,
så vil det bare være rigtig rart. Og det er nok lidt urealistisk. Det kommer ikke til at ske lige sådan nu, fordi vi har desværre fortsat et meget siloopdelt sundhedsvæsen. Men det kunne bare være rigtig godt med den her endnu mere tværfaglige det større tværfaglige samarbejde. Det er der brug for, fordi det koster mange penge og tid for jer, når det er, at I ikke får den rigtige behandling på det rigtige tidspunkt. Endelig så har jeg også, så er der jo nogle af de stofskiftepatienter, der har snakket med mig og sagt, altså, det er jo så, altså nogle gange siger man faktisk ønsker, at man havde sukkersyge, ikke? Fordi, altså, når man ser, hvor fint det bare er at være sukkersygepatient, der er patientskoler, der er diabetessygeplejersker, der er masser af specialafdelinger. Og det kunne bare være rigtig interessant. Er der ikke noget af det, vi kan lære af på det endokrinologiske område? Altså, kunne man ikke godt have sådan nogle stofskiftesygeplejersker? Kunne det være noget, hvor man kunne snakke noget mere om kost og noget, hvor man også fik en hurtigere og lettere adgang? Og jeg kunne måske også lige nævne ordet kontinuitet. Altså, jeg tænker, der er også mange af jer, der har mødt rigtig mange forskellige læger. Og der kunne det godt være, hvis man også kunne arbejdsdele noget mere med sygeplejerskerne, at man fik lidt mere kontinuitet. Og så denne her sætning, den sidste sætning, den har jeg pillet ind og ud af mit oplæg, fordi at cannabis-sagen, den har kostet rigtig mange kræfter. Og sådan set fra min stol er alle folk stadigvæk rigtig sure. Altså, der har været store problemer både på lovgivningsområdet, på styrelsesområdet og også på patientområdet, på lægerne. Vi er ikke rigtig kommet i mål med noget, men vi skal nu bare lade som om, at det ikke er det, vi skal snakke om, men vi skal bare tale om, hvad er det, vi kan lære af det. Og en af de ting, jeg i hvert fald kan se fra patienternes side, det var, at lige der havde vi ikke lægerne med. Så de læger, der er her, jeg vil bare sige, at vi skal samarbejde med jer. Der er ingen vej udenom, og det vil, tror jeg, alle patienterne også rigtig, rigtig gerne. Og så kommer den aller sidste her. Hvad er det, vi gerne vil have? Ja, vi vil gerne have noget mere dialog. Altså, vi har brug for som patienter, at der bliver lyttet til os, at vi bliver taget med på råd, at vi bliver inddraget. Så det er simpelthen det allervigtigste. Altså, hvordan er det, vi får skabt den tid i sundhedsvæsenet, sådan som man får snakket med de rigtige læger eller sygeplejersker på de rigtige tidspunkter. Det skal der simpelthen bruges mere. Altså, der skal flere kræfter ind på dette område. Der er ingen vej udenom. Derudover så er det det her med at opsamle patienternes erfaringer systematisk. Fordi det er jo lige præcis som, jeg synes det var dejligt, at ministeren turde tale så rent ud af posen, at det handler rigtig meget om det her med T3. Og det kan godt være, at det er en mindre gruppe indtil videre, men det kan godt være, at den gruppe er større. Og hvordan er det, vi finder ud af det, hvis vi ikke snakker med de patienter, der er derude? Og det skal være en systematisk opsamling, ellers kan vi ikke bruge jeres erfaringer til noget. Og der er jo heldigvis muligheder med alt det, der handler omkring pro-data, altså patientrapporterede oplysninger. Så der er muligheder, der bliver arbejdet med det her, men det skal også gøres på jeres område. Og så er det her med forskning, og jeg er også utrolig tilfreds med, at der er blevet afsat nogle penge til forskning, men det er rigtig vigtigt, det er også den forskning, som patienterne efterspørger, fordi ellers så sidder I tilbage med en rigtig, rigtig stor skuffelse, så patienterne skal også inddrages i det. Og så kommer der altså det her med de nationale kliniske retningslinjer. Nu ved jeg, det er måske mere jer, der arbejder professionelt med det. Vi ved, at der bliver lavet en stor indsats under Sundhedsstyrelsen, hvor man laver nationale kliniske retningslinjer. Der er rigtig mange af det, der hedder behandlingsvejledninger på jeres område. Men de nationale kliniske retningslinjer er altså et noget større dyr, hvor man også her systematisk inddrager patienternes erfaring. Og det kunne i hvert fald være et af de forslag, jeg kunne komme med, at det kunne man overveje at gøre. Det kan også være, at man skal vente på lidt flere forskningsprojekter, før man går i gang, men det er i hvert fald en af de veje, man også bør gå. Og så tror jeg bare, at jeg endelig vil slutte af med at sige, altså for mig, når jeg sidder i det her klagesystem, så er det bare så træls at møde jer der, fordi jeg kan ikke hjælpe jer i klagesystemet. Så jeg håber, at der bliver sat ind før, så I ikke ender der. Vi har en programændring, hvor vi tager Lægemiddelstyrelsens repræsentant, Eskild Kolding Jørgensen, overlæge og sektionsleder. Værsgo, ordet er dit.
ansvar. Sådan. Tak for invitationen. Jeg hedder Esben Kolding Jørgensen, som det blev sagt. Jeg er overlæge og sektionsleder i Lægemiddelstyrelsen, og jeg skal fortælle ganske kort om lægers muligheder for at ordinere tyvehvid. I Danmark er de godkendte lægemidler til behandling af lavt stofskifte, det er alle sammen lægemidler, der indeholder syntetisk T4-hormon, det vi kalder levothyroxin. Det er stoffer som Eltroxin, Euthyrox og Thiosint. Tyvehvid, som er et ekstrakt fra svineskjoldbruskkirtler, er ikke et godkendt lægemiddel i Danmark, men læger kan godt udskrive tyvehvid. Det kan de gøre på to måder. Enten kan lægen bede et apotek om at fremstille tyvehvid til en bestemt patient, det kan de kalder magistreret fremstilling eller magistreret ordination. Det kræver en tilladelse fra Lægemiddelstyrelsen. Læger kan også bede om, at et apotek udleverer tyvehvid fremstillet af en medicinalvirksomhed, og det kræver en tilladelse, det vi kalder en udleveringstilladelse fra Lægemiddelstyrelsen. Magistral fremstilling eller magistral ordination, det har eksisteret nærmest altid. Det går ud på, at apotek fremstiller medicin til en bestemt patient efter lægens forskrift, efter recepten. Og i nogle tilfælde, og det gælder i tilfælde tyvehvid, så kræver det en tilladelse fra Lægemiddelstyrelsen. Den kan lægen søge om elektronisk eller per brev, og den gennemsnitlige sagsbehandlingstid er 12 dage. Har I svært med at høre mig? Ja. Jeg kan tale lidt tættere på mikrofonen. Ja, det er fordi, du vender ansigtet om i hovedet. Okay. Jeg prøver at tale lidt tættere på. Tilladelse til magistral fremstilling, det giver vi i næsten alle tilfælde. Det er især praktiserende læger, der søger om tilladelse, og de få afslag, der bliver givet, det er stort set altid, fordi at godkendte lægemidler ikke har været afprøvet først. Udleveringstilladelse bliver brugt i lidt mindre omfang. Her er det alene ved apoteket om at udlevere tyvehvid fremstillet af et medicinalfirma til den enkelte patient. Man søger om tilladelse hos Lægemiddelstyrelsen, og det kan ske ved hjælp af et ansøgningsskema på vores hjemmeside. Det kan være, det hjælper. Virker det her? Ja, det er bedre. Det kan her se ud som om, at der bliver givet en del afslag, men stort set alle de her afslag skyldes rent proceduremæssige forhold. For eksempel, at lægen i virkeligheden har ønsket magistral fremstilling, men har brugt ansøgningsskemaet til udleveringstilladelser. Så hvis man trækker alle de her proceduremæssige afslag fra, så bliver der givet meget få afslag. Så konklusion, danske læger kan ordinere tyvehvid. Det kræver en tilladelse fra Lægemiddelstyrelsen, og sådan en tilladelse bliver givet i langt de fleste tilfælde. Det passer ikke. Ifølge min læge, så fik jeg at vide, at de søger mange gange, men i de fleste tilfælde, så får jeg også. Det kan være, at der er nogle få patienter, der søger mange gange. Okay. Hvorfor skal man ikke sige? Jeg tror, vi fortsætter, fordi vi tager spørgsmålet til sidst. Og hvis der er noget, så samler vi op på det, fordi vi skal videre med programmet, ikke? Super. Mange tak. Godt. Det var lidt bedre med det. Vi går videre til... Vi går videre til næste oplægsholder, og det er Anne-Sophie Opel, og det er stifter i SOS Ingemannsland.
Tak for initiativet til denne høring. Det glæder mig og græsrodsbevægelsens SOS Ingenmandsland, at så mange er mødt op i dag, så vi sammen kan få samlet viden om potentialet ved moderne behandling af lavt stofskifte. Jeg vil begynde med et helt åbent spørgsmål. Er der en læge til stede? Jeg har nemlig brug for en læge, der vil lytte til mig og anerkende, at det, jeg fortæller om sygdom, det er sandt. Den samme sandhed gælder for de øvrige 150.000 danskere med lavt stofskifte. Og det er så et tal, der kommer fra det offentlige sundhedsvæsen, og der er ikke indregnet alle de mennesker, der går udenlands og til private læger. Jeg har brug for en læge, der anerkender, at i hvert fald 11,3% af alle os patienter med diagnosen lavt stofskifte til sydlandet også har en genmutation i form af polymorfisme. Disse patienter profiterer derfor kun af medicin, som i dag ikke alene holdes ude af standardbehandlingen, men også frarådes i den nationale behandlingsvejledning. Vi har brug for læger, der vil og tør udskrive netop den type medicin, som alene virker for mig og for de andre danskere med lavt stofskifte og polymorfisme. Mange profiterer i disse tilfælde på teori, men den frarådes. Vi hører fra mange medpatienter, at de nu også nægtes kombinationsbehandling og tvinges tilbage kun til medicin. Lad os med sundhedsministerens egne ord slå fast, at læger aktuelt gerne må udskrive ud, når den markedsførte medicin ikke har den ønskede effekt. Hvorfor sker det ikke? I praksis sker det ikke efter eftersynet. For det sidste nye er, at efter en udmelding fra Dansk Endokrinologisk Selskab, så er en supprimeret TSH, det vil udløse, at du bliver anmeldt til Styrelsen for Patientsikkerhed. Nej. Ja. Det er jo ikke en udmelding, men Dansk Endokrinologisk Selskab har lavet retningslinjer for, at TSH skal være i et vist spektrum. Lige meget hvilken medicin du får. Og det kan ikke lade sig gøre, når du får T3. Og derfor så har de kravet på os. Så det, som ministeren siger, at vi kan, det kan ikke lade sig gøre, fordi der er ikke en eneste læge, der tør udskrive den medicin, når vi får en supprimeret TSH, og så vil man blive anvendt. Vi har brug for hinanden til at skabe en behandlingsvejledning, der placerer dansk behandling af lavt stofskifte i verdensklasse ved hjælp af patientrapporterede oplysninger. Fordi jeg på vegne af patienterne beder om, at patienter med lavt stofskifte får en individuel behandling, der virker for den enkelte. Fordi det simpelthen ikke kan være rigtigt, at man i det faglige miljø ikke tror på de udsagn, vi kommer med, og kan mærke tydeligt i vores egen krop. Fordi vi ikke kan acceptere, at enkelte personer i Lægemiddelstyrelsen omgør faglige indstillinger til forskningsprojekter og fremmer et projekt, som Innovationsfonden umiddelbart ikke har erklæret støtteegnet. Og fordi det skal stoppe med, hvordan praktiserende såvel som private læger bliver begrænset og chikaneret i deres forsøg på at hjælpe deres patienter. Jeg har haft lavt stofskifte i 16 år. Jeg fik først min diagnose for 2,5 år siden. Kun et lægeskift har reddet mig. Jeg fik en diagnose. Kunne opsøge private læger for at få hjælp. Jeg har fået taget en gentest i USA, og den beviser, at jeg netop har den genmutation, der gør, at jeg er dårlig til at konvertere. Den kunne jeg bringe til min praktiserende læge, som har søgt udleveringstilladelse til mig, til tyveriet, og den har jeg fået. Men hvad nytter det, når min TSH bliver supprimeret af den medicin? Så kan enhver læge, der udskriver tyveriet til mig, anmeldes til styrelsen. Så her står jeg, har ingen læge, men jeg har det godt for den medicin, jeg netop har fået udleveringstilladelse. Jeg har været vred over, at ingen tog mig alvorligt. Jeg har grædt og raset over, at jeg i årevis har fået frarådet dyrebar tid af mit liv, og det groteske i, og ingen sagt har levet op til det løfte om at sikre mig bedst mulig handling. Du er helt sikkert ikke alene. Desværre er min historie slet ikke unik, men det er en historie, der gentager sig
igen og igen, når man taler med jer andre stofskiftesyge. Så nu står jeg her, og jeg står op for mine medpatienter og kræver, at vi bliver taget alvorligt. At I læger og embedsmænd tager jeres ansvar seriøst og stopper med at lege videnskabelig kispus med os. Hvorfor er det, at vi her i Danmark skal opleve, hvordan videnskabelige forskningsprojekter skal gennemføres, før det kan afgøres, om teori kan blive standardbehandling? Jeg anerkender præmissen om, at behandling skal foretages med godkendte lægemidler på baggrund af evidens for effekt og dokumentation for eventuelle bivirkninger. Teori er godkendt, det troede jeg. Lægemiddel indeholdende T3, men teori markedsføres ikke i Danmark. Men i princippet kan det jo udskrives på lige fod med penicillin og p-piller. Jeg kan ikke efter eftersynet få den medicin, jeg har det bedst på. Fordi den nuværende behandlingsvejledning fra Dansk Endokrinologisk Selskab fastslår, at TSH aldrig må være supplemeret. Samtidig med, at den eneste blodprøve, som nu tilbydes, er målingen af TSH, og ikke frit til 3 og frit til 4, der bør anvendes til patienter som mig med en genmutation, for at sikre, at jeg bliver optimalt behandlet. Det skal i parentes nævnes, at Dansk Endokrinologisk Selskab har bedt regionerne helt at fjerne muligheden for at teste for total, frit til 3 og 4 i løbet af 2018. Hvorfor? Det må vi lige spørge lægerne om. Sundhedsvæsenet har i de seneste årtier øget sit fokus på evidensbaseret praksis. Uffe Juhl Jensen skriver i Sundhedsstyrelsens publikation Viden og evidens i forebyggelsen. Evidens er ikke noget medicinsk eller sundhedsfagligt begreb. Sådan som det anvendes, får man det indtryk, at det har et klart indhold, men evidens henviser til 2 ting. En sundhedsfaglig behandling af den enkelte patient med de bedste begrundelser for, hvad der er godt for dette menneske i denne situation. Eller en medicinsk forskning, som er underbygget efter bestemte anerkendte videnskabelige kriterier, herunder hvad der er årsager til bestemte sygdomme, og hvad der generelt er en effektiv behandling af en bestemt sygdom. Det er evidens i den sidstnævnte betydning, som havde været fokus i den videnskabelige diskussion i medicinen gennem de sidste 30-40 år. Derved overser sundhedsvæsenet dagligt, at Cochrane imidlertid også lagde vægt på, at den bedste behandling ikke kun er betinget af nuværende forskningsresultater, men også afhænger af den specifikke situation og den specifikke patient. Stofskiftepatienter oplever, at den nationale behandlingsvejledning er ophøjet til at være lov, i det praktiserende læger, endokrinologer og private læger skal følge den slavisk, hvorved den lægefaglige vurdering af det kliniske billede ikke kommer i betragtning. For os stofskiftepatienter betyder det, at den enkelte, der ikke har gavn af den markedsførte T4-medicin, overses, i det patienten kun nødigt tilbydes den magistratfremstillede medicin Leutonin, og frarådes den markedsførte medicin, eller den ikke markedsførte medicin Tyrid. Pioner inden for evidensbaseret medicin, David Sackett, skriver blandt andet en artikel. Kritikken vedrørende evidensbaseret medicin går blandt andet på, at evidensbaseret medicin kan være en farlig innovation, som den arrogante anvender til at begrunde nedskæringer og undertrykke klinisk frihed. Generelt oplever stofskiftepatienter netop dette, i det blodprøven for frit til 3 og 4 ikke længere kan tages med begrundelse, at de er unøjagtige og derfor ikke nødvendige. Ligeledes oplever stofskiftepatienter, at de praktiserende, såvel som de private læger, ikke længere tør udskrive teori, fordi det jo netop forårsager den supprimerede TSH. David Sackett understreger, at gode praktiserende læger og endokrinologer både anvender individuel kliniske ekspertise og bedst opnåelig evidens. Det er uforståeligt, at endokrinologer fastholder standardbehandlingen med T4-medicin, når der foreligger publicerede artikler med evidens for, at stofskiftesyge først får det bedre, når de får behandling med T3, og når supprimeret TSH forårsaget af behandling med T3-medicin ikke umiddelbart kan sammenlignes med for højt stofskifte. Vi afkraver faktisk, jeg har savnet evidens for de påstande. Når vi presser på ude i klinikken for at få adgang til behandling med medicin indeholdende T3, mødes vi med standardsvaret, nej, det kan vi ikke. Vi skal afvente resultatet af de forskningsprojekter, der er i gang lige nu. Og hvorfor?
Det er den person, der får behandling, der mærker dens effekt og mangel på samme. Det er den person, der ejer kroppen, der bør kunne beslutte, hvilke behandlingsrisici vedkommende er villig til at tage. Der er flere eksempler på, at nye behandlinger tages i brug som mere eller mindre eksperimentel behandling. Eksperimentel behandling, som foregår i enten protokolleret forsøg eller overvåget igangsættelse med indrapportering til en national database. Danbiobasen for de biologiske lægemidler til behandling af ledegigt er et godt eksempel på dette. Her var regionerne, det kliniske miljø samt medicinalvirksomhederne enige om, at monitoreret ibrugtagning var betingelsen for at betyde de nye behandlinger. Sundhedsministeren og forligskredsen er enige om, at der skal afsættes 17 millioner til at forbedre behandlingen af alle stofskiftesyge. 5 millioner er sat til forskning. Vi foreslår stadig, at nogle af midlerne anvendes til etablering af en national database med opsamling af endpoints fra pro-patientrapporterede oplysninger. Målepunkter som livskvalitet, arbejdsevne og træthedsfornemmelse kan sammen med kliniske værdier skabe meget valide datasæt. Det vil give mulighed for, at patienterne kan sættes i behandling med ikke markedsført medicin, fordi læger kan udskrive medicinen uden risiko for faglig udskamning og repressalier fra Styrelsen for Patientsikkerhed. Så tillad mig at gentage. Vi har behov for patientrapporterede oplysninger. Vi har behov for medicin, eksperimentel medicin på et oplyst grundlag og hele paletten af blodprøver. Vi har behov for, at forskningsmidler skal gå til det, de er blevet lovet. Polymorfisme og behandling med tyroidbehandling er vigtige parametre i opslaget ved indkaldelsen af ansøgninger. Noget, der til sygeligheden ikke er taget med i de forskningsprojekter, der har fået støtte på nuværende tidspunkt. Vi har behov for behandling og opfølgning i det offentlige i Danmark, så vi ikke tvinges ud på det grå marked, hvor vi selv medicinerer os. Tak for ordet. Den næste, det er Birte Nygaard fra Dansk Endokrinologisk Selskab. Vil du have Jeg hedder Birte Nygaard, jeg er endokrinolog, og jeg er her som repræsentant for Dansk Endokrinologisk Selskab. Jeg har arbejdet med patienter med lavt stofskifte i 25 år og behandlet rigtig mange og fulgt dem. Jeg har lavet forskning igennem siden starten af 00'erne, og jeg er rigtig glad for, at vi lige fik nævnt et af vores studier ude fra Herlev i den artikel om polymorfierne. Det vender vi tilbage til. Jeg har været med til at lave europæiske guidelines på området, de danske behandlingsvejledninger. Jeg underviser praktiserende læger, og jeg holder foredrag i udlandet, hvor jeg fortæller om de danske erfaringer med T3. Her bliver det skilt meget ud, om det er T4 eller tyroid. Vi glemmer lidt at snakke om det tilbud, vi har i Danmark med kombinationsbehandling med T3. Skjoldbruskkirtlen, den danner om stofskiftehormon, den danner T4 og den danner T3. Langt det meste af det, som skjoldbruskkirtlen danner, det er T4. En lille smule T3. Resten af T3 bliver dannet ude i kroppen ved omdannelse af T4 til T3. Det mest følsomme parametre, vi kender, det er hypofysehormonet TSH, som får påvirkninger både ud fra blodbanen og fra hjernen som sådan, fra hele kroppen. Og når der kommer et fald i stofskiftet, så kan hypofysen mærke det, og så ser der en stigning i TSH, og er det for højt, så sker der et fald. Så TSH er måske ikke den perfekte parameter, men den er den bedste, vi har til at måle, hvordan har kroppen det ude i cellerne. Behandling for lavt stofskifte, det har vi lavet i det standardbehandling, det der er registreret til behandling. I Danmark er T4, hvor vi har 3 præparater, Etroxin, Eutirox og Tiusit. Og størstedelen af de patienter, som er af de her 150.000 patienter, og de 150.000, der bliver nævnt, det er dem, der køber recepter på apoteket, så det er dem, der bliver behandlet hos private og på hospitalerne, det er dem alle sammen. De fleste af dem har det godt. Hvordan har patienter det så? Det er det, vi snakker om i dag. Jamen, vi ved godt fra videnskabelige undersøgelser og fra befolkningsstudier, at der er mange, som klager over nedsat livskvalitet, hvis de har lavet stofskiftebehandling ved det. Det er 35% mod 26 baggrundsbefolkningen.
Hvis vi ser på depression, så er det 18 mod 12. Hvis vi ser på risikoen for at have eller få en psykiatrisk diagnose, så er det mere end dobbelt så høj som baggrundsbefolkningen, og sandsynligheden for at få eller have en førtidspension er 1,5 gang så høj som baggrundsbefolkningen. Det kan der være forskellige forklaringer på, og det at få en kronisk diagnose, det ved vi godt, det påvirker ens livskvalitet, det ved vi både for gigtsygdomme, for diabetes og andre kroniske sygdomme. Vi ved også godt, at rigtig mange patienter, de er ikke reguleret godt nok i deres stofskifte. De har perioder, hvor de ligger for højt, perioder, hvor de ligger for lavt. Det påvirker også tilstanden. Vi ved også godt, at rigtig mange, de fejler noget andet, også ud over deres stofskiftesygdom, blandt andet autoimmun sygdom, alt sammen noget, der kan påvirke. Og så er der det her spørgsmål. Er der en gruppe, som i virkeligheden ikke har tilstrækkelig effekt af at få til 4, men kunne have gavn af den til 3, som en normal skjoldbruskkirtel den danner? Og det har vi forsket om på i en lang række år. Hvis vi går tilbage til starten af 0'erne, så var der en lang række studier, hvor man kiggede på sådan en uselekteret gruppe af patienter, som fik til 4-behandling, og så puttede man dem i sådan nogle blændede studier for at se på, om de havde effekt af kombinationsbehandlingen. I 2006 blev der lavet en meta-analyse, man slog alle data sammen, og der fandt man ikke nogen som helst effekt af kombination af behandling. Men samtidig så var det sådan i Danmark, at vi ude på Herlev lavede et studie med nogle udvalgte patienter. Det var patienter, som havde svært nedsat stofskiftende diagnose, de havde Hashimoto, og de havde persisterende symptomer. Så det var den her gruppe, vi havde fat i, som havde symptomerne. Og i det studie, der fandt vi rent faktisk, at der var en forskel. De fik det bedre, og vi fandt også, at de havde præference, hvis man spurgte, hvad for en periode havde du det bedst. Så sagde 49%, de havde det bedst i den periode, de fik kombinationsbehandling. Og det har så nogle af de data, som både de danske og de udenlandske guidelines har bygget lidt videre på. Efterfølgende er der så kommet nogle forskellige studier om genvariation af de her polymorfier, som blev nævnt lige før. Og det ser lovende ud, men samtidig er det også sådan, at det ikke er helt sort-hvid, som man bare kan tage en blodprøve og se, hvem der har gavn af behandlingen. Der er også nogle studier, som ikke kunne finde en sammenhæng. Og rent faktisk så var noget af det, vi søgte på til de puljemidler, der er, det er lige præcis et studie, som går videre med de her genpolymorfier, og som vi får sat i gang under alle omstændigheder. Så det er vi i gang med. Der er også nogle studier, som har kigget lidt mere på sådan noget overordnet feedback-mekanisme nede på celleniveau. Så der er forskellige studier, selvom vi ikke siger, at vi har den endelige evidens, som tyder på, at en undergruppe kan have effekt. Så er spørgsmålet, er det bedre, hvis det er produceret i en dyreskjoldbruskkirtel, end hvis vi har produceret det i et laboratorie? Og det er jo i virkeligheden det, vi diskuterer nu her. Er det bedre med tyroid end med kombinationsbehandling? Der foreligger et enkelt studie, som også er sådan et blændet studie. Man kunne ikke finde nogen forskel på de kliniske markører, men man havde også i det studie en præference for der, hvor man fik tyroid i forhold til at få til 4-behandling. Så det var altså også til 4-behandling mod en kombination her med tyroid. Der er ikke nogen studier, der sammenligner kombination med til 3 og til 4 i forhold til tyroid. Og vi er rigtig glade for, at der er kommet de midler fra Sundhedsministeriet, fordi lige præcis det vil vi rigtig gerne ude på Herlev have lov at kigge nærmere på og se, om der er en regelret forskel. Hvis vi tænker, kunne der være en eller anden farmakologisk, fysiologisk eller teoretisk forklaring på, at der skulle være en bedre virkning af, at det er produceret i en gris end i et laboratorie, den har vi ikke rigtig helt kunne se, men viser vores resultater, at tyroid har en bedre effekt, er det selvfølgelig noget af det, som vi tager ind i vores behandlingspaneler. På baggrund af den studie, der foreligger, så er der lavet både europæiske og også de danske behandlingsvejledninger. De europæiske med Vigmor-Jasenka kom i 12, og vi lavede den første version i 14, og den er blevet revideret her i 17. Og det vi siger, det er, at standardbehandling, det er til 4, langt de fleste har gavn af det. Det er enormt vigtigt at afklare, hvad der er årsagen til, at man har det dårligt, hvis man fortsat har symptomer. Man skal ind og undersøge, om man fejler noget andet, eller der er en anden forklaring. Hvis der ikke er nogen anden forklaring end stofskiftet, jamen så mener vi, at en lille gruppe vil have gavn af at få kombinationsbehandling, og der kan man give behandlingsforsøg.
TSH skal ligge i normalområdet, og vi skal give det en ratio, som svarer til den humane ratio. Og så ønskede vi os mere forskning. Det får vi lidt af nu, og det er vi glade for. Dengang de europæiske guidelines de kom, så havde vi kun til rådighed de her 20 mikrogram tabletter, som også var dem, vi havde lavet lidt forskning med i Danmark om. De var lidt for store i forhold til det, vi gerne ville give i fysiologiske doser, så derfor tog jeg kontakt med Glostrup Apotek og fik dem til Magistral at lave 5 og 2,5 mikrogram, så det er det, vi har nu, som vi er rigtig glade for. Og det er sådan en lidt unik situation i Danmark i virkeligheden, at vi har adgang til de her tabletter. Det er de ret misundelige af i resten af Europa. Men det er jo ikke det, I ønsker jer i dag. I ønsker jer tyved, og I ønsker jer ikke bare tyved, fordi I ønsker jer tyved i en høj dosering. I ønsker, at det skal styres efter symptomer, og I ønsker, at vi skal definere diagnosen efter symptomer. Og når vi får at vide her, at man altid vil have højt eller have lavt TSH, hvis man får tyved, så er det faktisk ikke korrekt. Og det studie, som der også blev henvist til, hvor man havde langtidsfollow-up, det var faktisk patienter, som har normal TSH. Så vi kan sagtens give tyved i en dosis, så TSH er normalt. Så det er ikke hverken med T3 eller tyved noget, der sker automatisk, at man får lavt TSH. Vi ved faktisk godt, hvad der sker i kroppen, hvis man naturligt har for meget stofskiftehormon ude i blodbanen. Det kender vi nemlig for de patienter, som har højt stofskifte, og her er en gammel tegning af en patient, som har rigtig højt stofskifte. Hun sveder, hun ryster, hun sidrer, hun taber i vægt, primært muskler, hun har diarré, hun ryster på benene, og hun kan få hjertearytmi, hjerteflimren. Hun har også noget nervøsitet, sådan lidt emotionelt ustabil, kan ikke sove om natten. Og sådan har man det ikke særlig godt, når man har højt stofskifte på den vis. Men vi ved faktisk også godt, at der er nogen, som godt kan lide at have en lille smule for højt stofskifte, fordi de føler, de sover mindre, de taber lidt i vægt, og de får sådan en power, som de godt kan lide at have. Så det ved vi jo ikke godt. Kan vi som læger ikke bare være ligeglade med så, at stofskiftet ligger lidt for højt? Hvorfor er det, vi er bekymrede for det? Jamen det er vi, fordi vi set i danske register kan se, at hvis vi har en lav TSH, jamen så er det forbundet med en øget dødelighed. Vi har nemlig en risiko, som for generelt død, der hedder en relativ ratio på 1,23. Det er sådan lidt mærkeligt tal. Hvad mener vi egentlig med det? Og det vil jeg gerne lige prøve at forklare her, fordi at hvis man for eksempel ser på i 2016, der var der 42.000 kvinder, som var 50 år. Af dem, der døde 151 i løbet af 16. Hvis man alle sammen havde supprimeret TSH, så ville det være 184, der døde samme år. Og man kan sige, at når man så bliver 60, 65, 70, så er de tal selvfølgelig højere, men det er bare for at sætte nogle tal på. Så siger I til mig, jamen jeg er ligeglad med at dør lidt før, jeg vil bare leve godt. Men det er jo ikke bare et spørgsmål om at leve godt, indtil man dør, fordi vi ved også, at der er en risiko for at få hjerteflimren, så den er på 1,16 og stiger til 41 hos de gamle, hvor vi er rigtig bekymrede for det. Har man hjerteflimren, så arbejder hjertet ikke som det skal, og man har risiko for blodpropper. Vi ved også, at der er en risiko for at få brud af hofte, hvis man falder. Osteoporose generelt. Det er heller ikke en sjov tilstand. Der er en risiko for demens. Og der er nogle nye data, svenske data, som tyder på, at man har en risiko for at udvikle brystkræft eller forværre brystkræft. Så det er det, vi som læger er rigtig bekymrede for. Så er der det her med, at medicinen skal styres efter symptomer. Og vi har i mange år undervist praktiserende læger og sagt til dem, I skal huske på, at symptomer på lavt stofskifte, det kan godt ligne alle mulige en række andre sygdomme og tilstande, og det er enormt vigtigt ikke at overse, at man har lavt stofskifte. Og det kender I alle sammen godt. Mange af jer har prøvet at blive overset, og det er rigtig kedeligt, og det har vi arbejdet på i mange år, vi skal undgå. De praktiserende læger er blevet meget bedre til det, og tager de her stofskiftetal på meget lille indikation. Samtidig så ved vi også godt, at generelle symptomer kan tolkes som værende lavt stofskifte, og så overser man, at der kunne være en anden tilstand. Og vi ser faktisk en del patienter i vores ambulatorie, patienter, som har kørt rundt i systemet, de har nogle symptomer, de har prøvet forskellige medicin, og når de kommer ind til os, så har de det skidt,
som regel er de rigtige overbehandlet, har bivirkninger af det, og vi finder altså indimellem patienter, der fejler noget helt andet, også alvorlig sygdom. Og det bekymrer mig rigtig meget, at de her patienter bliver overset. Så jeg er helt enig, når sundhedsministeren siger, selvfølgelig skal vi se på de her folk, selvfølgelig skal vi snakke med dem, og patienterne skal undersøges ordentligt, og det ville være rigtig skønt, hvis vi havde lidt mere tid til at snakke med dem, end vi har i dagligdagen. Samtidig vil jeg også sige, at man som stofskiftepatient skal huske, at ikke alle symptomer kan behandles med stofskiftemedicin, selvom man har diagnosen. Og der er det jo sådan, at vi kan alle sammen, og jeg kan godt skrive under på det indimellem, at jeg også er rigtig træt og trist og føler mig tyk og dum, men jeg har ikke lavet stofskifte, og jeg kan ikke sige, at det er det, der er forklaring. Så, kun patienter, som har lavet stofskifte, skal have stofskiftemedicin. Vi ser en stor tendens til, også patienter, som har nogle forskellige problemer, tilstande, er blevet sat i behandling og kommer hos os og er overdoseret. Man skal kun have stofskiftemedicin, hvis man har diagnosen. Vi skal være sikre på, at vi har tid og mulighed for at snakke med patienterne, så de kan blive undersøgt ordentligt, så vi kan få dem diagnostiseret ordentligt, så vi ikke bare siger, at det er nok dit stofskifte. Kombinationsbehandling med T4-T3, det er noget, vi tilbyder. Der har været problemer. Eftersynet har gjort et stort arbejde efter rapporten, vil jeg sige, ud til specielt en region, som ikke ville tilbyde det, men i de andre regioner har det været et tilbud længe, og vi har mange patienter, som er behandlet med kombination, og er rigtig glade for det, og det synes vi er en god mulighed at have. Overdosering skal undgås, fordi det synes vi som læger ikke, at vi kan tage fagligt ansvar for at give patienterne på lang sigt øget risiko for sygdom og død, også selvom man måske i en kortere periode synes, man har det godt med det. Og så er vi rigtig glade for, at der er blevet bevilget midler til forskning. Tak. Super. Den næste oplægsholder, det er fra Stofskifteforeningen. Næstformand Julie Lund, der var du. Og du vil gerne have den der. Værsgo, ordet er dit. Tak. Ja, mit navn er Julie Lund, og jeg kommer fra Stofskifteforeningen. Jeg vil sige, hvem jeg er. Jeg er 39 år gammel, og jeg fik konstateret lav stofskift i 2003. Jeg tager den her i stedet for. Det er vist nemmere. Jeg er 39 år og fik konstateret lav stofskift i 2003, da jeg var 23 år gammel. Der havde jeg aldrig nogensinde hørt om sygdom. Det havde min læge heller ikke så meget. Men vi fandt ud af, at det var det. Og jeg kom i behandling, og jeg fungerede fint på Atroxin i en del år. Indtil formuleringen blev ældre, så havde jeg nogle problemer, så blev jeg så skiftet til Økovox. Og der havde jeg det rigtig fint, indtil efter mit andet barn. Så begyndte jeg at få udfordringer med mit stofskifte. Mine blodprøveværdier var fine. Alting så rigtig, rigtig fint ud, men jeg havde det ikke godt. Jeg fik alle symptomer på lavt stofskifte igen. Og var frem og tilbage til, jeg blev henvist til endokrinologen igen, for ligesom at finde, om vi kunne finde ud af, hvad der var i vejen. Der var ændringer i min TSH. Den steg lidt i perioden, specielt den over foråret og sommeren, så faldt den igen om efteråret. Dosis den blev justeret. Jeg blev så også testet for alt muligt andet for at finde ud af, om det kunne være noget andet end mit stofskifte. Jeg fik testet vitamin- og mineralmangel, glutenallergi, laktoseintolerance, jeg fik testet min binyre for at se, om de fungerede. Alting var normalt, og derfor så i august 2018 blev jeg sat i kombinationsbehandling for at se, om det kunne have en effekt. Det er jeg stadigvæk. Jeg har desværre stadigvæk også symptomer, så jeg er så en af dem, som i hvert fald ikke indtil videre har gavn af kombinationsbehandling. Jeg tror stadigvæk, der er finjusteringer, som kan gøres. Jeg håber stadigvæk på, at det kommer til at fungere, for jeg vil selvfølgelig gerne have det godt igen. Men jeg er her på vegne af Stofskifteforeningen. Vi er en forening, som har eksisteret siden 1997. I dag så har vi omkring 2.000 medlemmer, men vi repræsenterer alle stofskiftepatienter, det vil sige omkring de her 500.000, som har den ene eller den anden stofskiftesygdom. Ja, vi er en forening, som er for alle, som har en sygdom i skjoldhuskirtlen, inklusive børn, så vi repræsenterer det med højt stofskifte, lavt stofskifte, knuder og cancer. Vi arbejder meget med åbenhed
saglighed og samarbejde. Og det vil sige, at vi samarbejder med læger, med forskere og med patientforeninger rundt omkring i verden, fordi vi føler, at det er den bedste måde, vi kan give vores medlemmer og dem, der søger viden hos os, den bedste viden og rådgivning inden for stofskiftesygdomme. Det vi arbejder for, det er for at skabe nogle bedre vilkår for mennesker med stofskiftesygdomme. Vi vil gerne arbejde for en hurtigere diagnose, en bedre behandling, og så også et udbredt kendskab til stofskiftesygdomme, fordi det synes vi er noget af det, der mangler. Der er stadigvæk den her holdning, hvis man siger, at jeg har lavt stofskifte for eksempel, så kigger folk ind og siger, hvad er det? Betyder det, at du tager lettere på, at du skal tænke over, hvad du spiser? Eller hvad er det egentlig? Så det vil vi rigtig, rigtig gerne have udbredt noget mere. Jamen, hvad er det? Og hvad vil det sige at have en stofskiftesygdom? Sådan at det er på linje med diabetes, at man ligesom ved, hvad det er, når man siger, at man har en stofskiftesygdom. Vi vil også gerne sikre, at alle har adgang til samme mulighed for behandling, og den bedste mulige behandling, lige meget hvor man bor hen i landet. At det ikke kun er, hvis man bor i de store byer, at man kan få den rigtige behandling. Det er ikke kun, hvis man er hos endokrinologerne, at man kan få den rigtige behandling. At det er ligesom alle steder, man kommer hen, at man får tilbudt den behandling, der passer til en. Fordi det er individuelt, hvad der er bedst for en. Det vi også gør, det er, at vi anbefaler behandling, som eksperterne de støtter. Så vi anbefaler til 4-behandling, vi anbefaler kombinationsbehandling, fordi det er det, som der er evidens for, det er det, vi ved, der er viden for, at det fungerer, og det virker, og det er en sikker behandling. Og vi anerkender også, at der er patienter, som ikke bliver symptomfri, og derfor der mangler viden, der mangler forskning. Vi skal have fundet ud af, hvad vi gør ved den her gruppe, sådan at alle kan få det godt, selvom man har en stofskiftesygdom. Vi har været meget involveret i kombinationsbehandling og har fulgt den forskning, der er foregået, har fået information og formidler information og støtter de medlemmer, som kommer til os og siger, jamen jeg ved, der findes kombinationsbehandling, men jeg kan ikke få den, hvad gør jeg? Så hjælper vi så godt, som vi kan der, for ligesom at sige, at det er en del af behandlingstilbuddet, man skal kunne få den, hvis man har været igennem systemet, man har prøvet, og man har det stadigvæk ikke godt. Men det vi også ligesom sikrer os, når vi snakker med vores medlemmer, det er, at man skal også sikre den her finjustering af dosis, for det betyder faktisk rigtig meget, specielt for nogen, at dosis den er meget præcis. Nogle kan tåle store udsving i TSH, andre de kan mærke det, hvis den flytter sig i kontor. Og det er forskelligt, og det skal man vide, at man kan være en af dem, som skal have en meget finjusteret dosis. Det vi godt kunne tænke os, det er, at man får et nationalt behandlings- og videnscenter, hvor man ligesom deler informationen læger imellem, men også til patienter, hvor man kan søge viden, hvis man er svær og har svært ved at få det godt igen. Et center, hvor man så kan komme i behandling, hvor det er der, man bliver fuldt. Man bliver ikke fuldt hos sin egen læge, man bliver ikke fuldt lokalt, man bliver fuldt hos eksperter, der sidder samlet, måske også på tværs af specialer, fordi der kan være andre ting, der spiller ind. Men et center, hvor at viden bliver delt, også mellem fagpersoner, sådan at hvis de finder ud af noget i Aarhus, så får de der viden med det samme i København, så man kan følge samme praksis, hvis det virker for den her gruppe, som har udfordringer. Det skal gøre, at det sikrer en ensartet behandling, sådan at man som patient får den rigtige behandling for en. Og det er igen lige meget, hvor du bor henne, og lige meget, hvilken læge du går til. Og det her, den centers forskning, det skal understøtte evidensbaseret forskning og viden, men også formidling. Og vi kunne også godt tænke os, at der kommer patientskoler, hvor man kan lære, hvordan gør man, når man har fået en kronisk sygdom, som hedder stofskifte. Hvad skal man være opmærksom på? Hvad kan man selv gøre? Og det vil være rigtig godt, det er forankret her, fordi så sidder man med den nyeste viden lige ved hånden. Og det er jo også vigtigt, at det her center, det ligesom understøtter fagfolk i deres arbejde og den behandling, der bliver tilbudt. Så her kan praktiserende læger også få hjælp, hvis de har brug for det. Fordi der er stor forskel på, hvor meget praktiserende læger ved om stofskifte, men hvis der er et sted, hvor de kan søge hjælp, er det også lettere at få den hjælp, de skal bruge til deres patienter. Det er som de her patientskoler, som jeg nævner. Det er noget, vi også har snakket meget om i Stofskifteforeningen. Et sted, hvor man ligesom kan få
hjælp over det hele, at det ikke bare er medicin, at det også er andre ting, det handler om. Det kan være at snakke med andre, som har været i samme situation som en, som har fået det godt, eller som stadigvæk ikke har det godt, men ligesom føler, man ikke er alene om det her. At der er nogen, der forstår, hvad det er, man er igennem, når man får diagnosen lavt stofskifte. Og det er jo selvfølgelig meget forskelligt, fordi for nogen, så er det, de får at vide, at de har lavt stofskifte, de får medicin, og så får de det godt, og så lever de det med resten af livet, og de tager deres pille, og alting er godt. For andre, så er det en periode, de har det rigtig godt, så får de det skidt, og så skal de have tilbage og have det godt. Og så er der nogen, som aldrig får det helt godt. Men de skal stadigvæk hjælpes, og de skal stadigvæk have et tilbud, mens forskningen foregår, mens vi finder ud af, hvordan vi løser det her problem med den her gruppe, som ikke har det godt. Det, at der er et sted, du kan gå hen og få hjælp, og du kan få noget vejledning, og du kan snakke med andre i samme situation, det tror jeg kan hjælpe nogen til at få det bedre også. At man ikke føler, at man er alene. Og personligt tror jeg også, at det ikke er medicin alene, der gør det. Det kan også være kosten, det kan også være emotion, det kan være netværket med andre, som gør, at man kan få det bedre. Så det er også en af de ting, som vi arbejder for, at der skal være. Så konklusionen på det, det er, at stofskiftesygdomme påvirker rigtig, rigtig mange danskere, også mange flere, end jeg tror, man er klar over. Og vi i Stofskiftesystemet, vi varetager patienternes interesser og formidler eksperternes viden. Men der er behov for oplysning, og der er behov for forskning på området, så det er rigtig dejligt, at der er blevet givet 5 millioner til forskning. Men jeg tænker stadigvæk, at der kan bruges mange flere penge. Vi kan sagtens lave meget mere forskning, og det skal der også, før vi kommer til bunds i det her. Så jeg tænker også det der med patientrapporterede symptomer, og hvordan man har det, at man kan samle op på det. Man kan lave studier på alting. Men jeg tænker, at der er brug for mere viden, og der er brug for mere fokus på den her sygdom. Og det er det, vi prøver på at få i dag. Så tak skal du have. Jeg tror, jeg tillader mig at sige, at vi har jo et oplæg nu, så skulle der være pause, og så et oplæg mere, men jeg tænker, om ikke vi lige tager pause efter de 2 oplæg. Og så kan vi stille spørgsmål. Få lidt at drikke, og så stille spørgsmål. Skal vi gøre sådan? Så det næste oplægsholder, det er Katrine Flint fra Dansk Selskab for Ortomobil Polyklinikker. Man kan sige, at jeg er en lille smule forvirret over, hvorfor jeg egentlig står her i dag. Jeg er ikke forsker, jeg er ikke ekspert. Jeg er her, fordi jeg er en af de læger, som har en lille smule erfaring med tyveriet. Og det har jeg, fordi jeg arbejder uden for det offentlige sundhedsvæsen. Jeg tænker, det er jo på en måde, så er det jo en lidt speciel situation, vi står i Danmark, på den måde, at vi har vi har et offentligt finansieret sundhedsvæsen, og vi har lovgivere, som dels driver det sundhedsvæsen, og dels samtidig skal lave retningslinjer også for sundhed i hele landet. Og det gør jo, at de regler, man laver for sundhedsvæsenet samlet set, kommer til at gælde for det hele. Og det er måske der kommer til at opstå noget besvær i det her læge-patient-samarbejde lige nu, ikke også? Det er jo fantastisk at forsøge at beskrive modeller for, hvordan man kan behandle sygdomme. Men problemet er nok bare, at sygdom og symptomer især er meget andet end ting, som klart kan diagnosticeres. Jeg har selv tidligere været i uddannelse i psykiatrien, og noget af det, der er specielt i psykiatrien, der kan man ikke tage nogen blodprøver. Der er ikke ret mange ting, der kan diagnosticeres objektivt i psykiatrien. Lægen er nødt til at arbejde med patienten og med symptomerne og forsøge at finde mønstre i det. Lægen er enormt afhængig af, at alle somatiske sygdomme er afklaret i forvejen, om der er andre sygdomme til stede, fordi sådan noget som depression
man kan ikke rigtig sige, at depression er en sygdom. Depression er et symptombillede. Det er en samling af symptomer, hvor der er træthed, og hvor ens tankegang er anderledes, og hvor man har nedsat energi i kroppen. Og jeg tror stadig ikke, psykiaterne vil sige, at de kan forklare, hvad depression egentlig er. Med diagnoserne kan man forsøge at samle et symptombillede og sige, okay, i forhold til det her symptombillede har vi så nogle mulige behandlingsmuligheder. Og det er noget af det, der gør, at for eksempel ved depression, at vi vil høre, at medicinen kun måske virker på 50% af patienterne. Og at sådan noget som placebo kan have en enormt stor effekt. Og det er fordi depression er et symptom, hvor det vil hjælpe at få ordentlig motion, hvor det vil hjælpe at få ordentlig kost, hvor det vil hjælpe at få sovet ordentligt, hvor det vil hjælpe at få balance i sit sociale liv og ens psykiske liv, og have det ordentligt med sin ægtefælle og få styr på ens familierelationer. Man kan få det rigtig meget bedre med sin depression, hvis man får styr på de ting. Både hvis man får behandling, og hvis man ikke får medicinsk behandling. Jeg sidder i en klinik i Lyngby, hvor patienter kommer til os typisk, når de har prøvet alt muligt andet. Mange har været i... Man kan sige, at de patienter, jeg behandler med lavt stofskifte, det udgør kun en mindre del af det, jeg laver i min hverdag. Men i forhold til en praktiserende læge, så ser jeg dog 4 stofskiftepatienter, men jeg ser ikke nær så mange som Birgit ser for eksempel. Men når folk kommer til mig med deres stofskifte, så vil det jo tit være, fordi de har det skidt, og de har haft prøvet de gængse behandlinger, som de har kunnet få. De har været igennem, de har fået Eltroxin, og de har måske fået Euthyrox. Jeg vil sige, at her over de sidste år har behandlingsmønstre ændret sig rigtig meget. Og der er også patienter, der kommer nu netop, fordi de tænker, at jeg har det bare så skidt, så jeg ved, om jeg ikke har lavet stofskifte, og så har de måske hørt om tyvebehandling blandt andet, og så tænker de, jeg ved, om ikke det er en eller anden form for mirakelmedicin, så de kan få det godt. Og det gør jo, at mit perspektiv på de her ting er fuldstændig anderledes end det, de kan se ude på Herlev, hvor de har meget større mulighed for at se et større billede. Så det eneste, jeg kan fortælle om, det er de patienter, hvor jeg selv har haft erfaring med at behandle medtyvede hos patienter, som har en diagnosticeret stofskiftesygdom, og hvor man typisk har været behandling med Eltroxin, måske netop fået det dårligt i 2009, forsøgt Euthyrox. Og så vil jeg egentlig lige gå tilbage til mine noter her, for lige at fortælle lidt om min erfaring med behandling med tyvede, og hvordan det egentlig har ændret sig over de sidste 6 år. Jeg begyndte at arbejde på det her område i 2012, og jeg har måske haft ca. 50 patienter igennem, så det er ret mange. Men noget af det, der er, det er, at hele det sundhedspolitiske miljø omkring tyvede har ændret sig rigtig meget i løbet af den tid. Og vi har fået muligheden for at behandle med livtyvning også. I 2013 var det sådan, at det var egentlig ikke specielt kontroversielt at behandle med tyvede. Det var bare sjældent. Og der var enkelte endokrinologer, og der var nogle almenpraktiserende læger, som kendte det glimrende, og de betragtede det som en værdifuld behandling, som en gang imellem var det bedste valg. De fleste læger også dengang behandlede med Eltroxin, og det fungerede ganske glimrende. Der var meget lidt kombinationsbehandling endnu med Euthyrox og Liothyronin. Det var ikke noget, jeg kendte noget til. Eller kun ganske lidt i hvert fald. Og man kan sige, at Institut for Rationel Farmakoterapi var åben over for kombinationsbehandling. Og deres råd var, at hvis patienten ikke trives med Eltroxin eller Euthyrox, og der var lavet frit til 3, så kunne man... det passer ikke. Det var mine egne retningslinjer. At hvis patienten ikke trives med Eltroxin eller Euthyrox, og der var lavet frit til 3, så ville jeg relativt ofte foreslå behandling med enten kombination Euthyrox og Liothyronin, eller med tyvede. Og grunden til, at jeg på det tidspunkt ville vælge at bruge tyvede, var, at jeg opfattede det som lettere at styre, fordi der så var tale om én tablet, som patienten skulle tage, frem for at bruge Euthyrox plus Liothyronin, hvor man tit ville være nødt til at tage Euthyroxen om morgenen, for eksempel, så Liothyronin 2 eller 3 gange i løbet af dagen. Og netop det var
tror jeg kan ikke huske på det tidspunkt, om der var kommet 5 mikrogramstabletter med livotyronin. Men det var sådan et spørgsmål om at få bedre compliance, at hvis det kun var én tablet, man skulle bruge, jamen så kunne det lade sig gøre. Så skete der det i 2014, at Helle Sydensdals bog om lavt stofskifte kom. Bogen Giv mig livet tilbage. Og lige pludselig begyndte der at ske en hel masse, fordi der var en masse danske stofskiftepatienter, som begyndte at høre om, at man kunne bruge den her kombinationsbehandling med Euthyrox og livotyronin, altså man kunne få til 3 oven i sin behandling. Og der var også mange, der begyndte at tale mere og mere om tyret. Og man kan sige, at Helle Sydendals viden nok i høj grad byggede på Jan Kvætnis viden. Jan Kvætnis var professor i endokrinologi på Næstved sygehus og havde en del patienter, dels i kombinationsbehandling, og måske også nogle enkelte med tyret, det ved jeg faktisk ikke. Og det der så skete, det var, at der kom jo kæmpe tilstrømning af spørgsmål, en masse forespørgsler til praktiserende læger og til endokrinologer omkring den her kombinationsbehandling og tyret. Og nok også mere, end man var ligesom i stand til at håndtere. Og noget af det, der var sket samtidig, var, at Facebook havde gjort, at der er kæmpe vidensdeling og informationsdeling, og der opstod det her meget store forum med erfaringsdeling mellem patienter. Og det er et felt, som det er enormt svært at navigere i som læge, fordi noget, der lyder som noget godt i et stort forum, ikke nødvendigvis er den bedste løsning. Og når det sker, så er det enormt svært, eller så kan det være svært at få en god kommunikation mellem lægen og patienten. Og der kan man sige, i hvert fald til patienterne, at det er enormt vigtigt, at man i det forsøger at navigere i, at man er nødt til at vide, at lægen altså også har nogle faglige retningslinjer, som han er nødt til at følge. Ikke også? Ja. Og jeg tror, at faktisk der var nogle endokrinologiske afdelinger, der måske ligefrem oplevede, at de nærmest blev løbet over ende af alle de her patienter, der bare gerne ville have tyret. Og det var svært også at dele den her viden om, at det måske kunne være lige så godt med kombinationsbehandlingen. Man kan sige, de patienter, jeg har fået ind, som har været, altså som jeg har sat i enten kombinationsbehandling eller behandling med tyret, de vil typisk have haft, altså komme ind med en T4, som måske lå relativt højt, og så en lav frit til 3. Og for mig, der indikerer det, at forholdet imellem T4 og T3 er uhensigtsmæssigt. Fordi det, der kan ske, hvis man har høj T4 i kroppen, det er, at man kan komme til at danne det, der hedder revers T3, som faktisk går ind og blokerer stofskiftet. For at have tilstrækkeligt meget aktivt stofskiftehormon i kroppen, kan det derfor hos mange patienter, hos nogle patienter, måske er det 2%, måske er det 5%, hjælpe at øge T3'en. Og det er det, man kan gøre med livotyronin eller eventuelt med tyret. Den situation, vi så står i med tyret lige nu, det er jo så, at det bliver sværere og sværere for patienterne faktisk at få. Det bliver sværere og sværere for apotekerne at skaffe. Noget af det, der er sket over de sidste 5 år, er nok også, at opmærksomheden på den her stofskiftebehandling og kombinationsbehandling og behandling med tyret er vokset i Danmark, i Norge og Sverige, i Tyskland, i USA, i Frankrig og Belgien, Holland osv. Og det kunne virke som om, at produktionen af tyret, af de her griselskjoldbruskkirtelhormonpiller, faktisk ikke kan følge med efterspørgslen. Og det gør jo, at det sandsynligvis ikke er det, som er den langtidsholdbare løsning for de fleste patienter, der har brug for T3. Så for mange patienter vil det sandsynligvis være bedre at se på, at der faktisk er muligheder for kombinationsbehandling med et af T4-præparaterne og livotyronin. Det, der så bare er min appel i forhold til det, til endokrinologerne, det er, at måske er man nødt til at bruge højere doser end det, som svarer til det, man kalder for den fysiologiske fordeling i kroppen. Fordi der netop er nogle patienter, som har svært ved at konvertere, og der er nogle patienter, som helt klart først oplever bedring af deres symptomer, når T3'en kommer højere op. For mig som læge er det jo så også blevet sværere at styre behandlingen af mine patienter i løbet af de sidste år, fordi der blodprøver jeg ikke længere kan få i Danmark.
Tidligere var det sådan, at vi kunne bruge praktiserende lægers laboratorium. Det var et uafhængigt laboratorium, som vi som praktiserende læger var kunder hos. Og der kunne vi så bestille vores blodprøver, vores patienter taget deres blodprøver, og vi kunne få resultaterne. Nu er laboratorierne blevet lagt ind under sundhedsvæsenet, og det kan der være glimrende grunde til. Men det der så er, det er, at nu er det sundhedsvæsenet, der afgør, hvilke blodprøver der kan tages. Og det så netop så for et par år siden, så skete der det, at vi ikke længere kunne bestille frit til 3, eller det kan vi i hvert fald kun i enkelte regioner. Og med den måde, jeg har lært at behandle med tyvet og frit til 3 på, så har man, eller med tyvet og livtyvning på, så har man brug for at have frit til 3 for at kunne styre efter det. Fordi man netop har brug for ikke at overbehandle patienten. Og man kan sige, at på min klinik er det ikke noget problem, fordi vi kan bare tage blodprøver og sende til Tyskland. Og det er så det, vi gør. Der har vi adgang til nogle laboratorier, vi kan bruge det. Man kan også få taget blodprøver og sende dem til USA. Det er bare noget bøvl. Og det, som jeg er rigtig ærgerlig over, det er, at det udelukker alle de patienter, som ellers har fået styret deres behandling hos deres praktiserende læge, fra at kunne vurdere ordentligt, hvordan deres behandling er. Og så vil jeg lige, altså man kan sige, at de farmaceutiske muligheder er for kombination af T4 og T3. Det er jo, at vi kan bruge ren T4 behandling. Det er helt klart det simpleste og det letteste at styre, og heldigvis noget, som rigtig mange patienter trives på. Og der er 3 produkter på markedet i Danmark nu: Eltroxin, Eutorox og Thiocent. Så er der meget få patienter, som kun trives godt, hvis de er på ren T3-behandling. Jeg ved ikke, hvor mange der findes i Danmark, men vi hører fra udlandet, at der i hvert fald er patienter rundt omkring, som er på ren T3-behandling. Og det er en behandling, hvor blodprøverne kommer til at se fuldstændig sindssyge ud, og som ikke er noget, man skal give sig til at kaste sig ud i, medmindre der simpelthen ikke er andet end at hjælpe patienten. Så er der kombinationsbehandlingerne, og der kan man få blandt andet i Tyskland kombinationstabletter, hvor der er imellem 10 og 20-25% til 3 i, og så bliver det så imellem 75, 80, 90% til 4. Der er 2 præparater der, Proterid og Novityral, der ikke er markedsført i Tyskland, og det vil sige, at de vil let kunne markedsføres i Danmark også, hvis bare firmaet bag vil betale for at få det godkendt i Danmark. Og så findes der så Tyvid, som ikke er markedsført i Europa overhovedet. Det findes som magistral medicin. Hele det her med, om det er anbefalet og godkendt og sådan noget, det er for et lægemiddel, så afhænger det jo af, om der er et lægemiddelfirma, som har søgt markedsføringstilladelse til produktet i det givne land. Så fordi der ikke findes noget firma, som fremstiller Tyvid og har bedt om at få lov til at markedsføre det i Danmark, så findes det ikke i Danmark på markedet. Det findes som den magistrale Tyvid, som Glostrup Apotek fremstiller. Og det er det, som ligesom er grunden til, at det ikke er markedsført. Tidligere var det sådan, at jeg som læge kunne udskrive Tyvid magistralt fra Glostrup Apotek, uden at der skulle foreligge en dispensation til udlevering. Det er så blevet ændret, og sådan som jeg har forstået det, så grunden til ændringen er, at man egentlig mener, at Tyvid svarer nogenlunde til de markedsførte præparater i Danmark. Så som jeg forstår det, at fra Lægemiddelstyrelsens side, at man egentlig vil sige, at Eltroxin og Eutorox og Tyvid kan erstatte hinanden, ikke også? Er det sådan, det skal forstås? Ja, altså, der blev besluttet for, at det er en del år tilbage, at det kræver tilladelse, og det er jo et lovkrav, altså hvis er markedsførte lægemidler, hvis der er markedsførte lægemidler, der kan dække behovet, så kræver det en tilladelse. Som jeg prøvede at vise, så giver vi jo tilladelse i langt de fleste tilfælde, det var der så ikke helt enighed om. Det er i hvert fald de tal, vi har, så det er rigtigt, men det er et stykke tid siden, altså man lavede det krav. Ja. En del år siden. Ja. Du bliver nødt til at runde af, du ellers står slet ikke spørgsmål. Nej, det er helt i orden. Jeg tænkte, jeg havde en kommentar mere til.
Jo, det var det med udleveringstilladelserne. Fordi der oplever jeg også, at der er sket det i løbet af det sidste år i hvert fald, at det blev sværere at få udleveringstilladelser. Netop tidligere ville også bare patientens ønske om at få tyveri kunne udløse, at man kunne få lov at udskrive tyveri. Og nu er det sådan, at Lægemiddelstyrelsen er begyndt at blande sig lidt mere i behandling, kan man sige, og det kræver, at der skal foreligge TSO'er i visse perioder inden for visse referenceområder, og at der skal have været behandling med de andre produkter tidligere og sådan noget. Så man kan sige, at tidligere var der større rum for, at patientens eget ønske kunne efterkommes. Det kan man ikke. Tak. Slutte punktligt. Vi har rigtig mange møder bagefter, mange af os. Vi tager den sidste oplægsholder, og det er fra foreningen Stofskiftesupport, Annette Krohmann. Værsgo. Monika kan høres her. Først og fremmest tak, fordi jeg måtte deltage, og en stor tak til jer politikere og sundhedsprofessionelle for at gøre dette muligt. Mit navn er Annette Krohmann, formand for foreningen Stofskiftesupport, som blev oprettet i 2014. Vi har 1700 medlemmer i foreningen. 1700 medlemmer i foreningen. Og stifter af Facebook-gruppen Stofskiftesupport med 22.000 medlemmer. Endokrinologerne, det vil sige speciallægerne, har gennem det seneste år strammet grebet gevaldigt om stofskiftepatienter. Og det bliver stadig strammere. For et års tid siden blev patienterne frataget muligheden for at få taget frit T3 i de fleste af landets regioner. Den manglende mulighed for at få taget frit T3 har stillet mange patienter i en katastrofal situation, da patienterne, som får medicinen tyvrid, ikke mere kan sikre sig, at de får den korrekte dosis medicin, da det er blodprøven frit T3, som tydeligt viser, om der findes overdosering sted. Endokrinologerne har fjernet sikkerhedsnettet, og stofskiftepatienterne svigtes. Der savnes evidens omkring den skadelige virkning af en umålbar TSH. Vi har utallige gange bedt om evidens. De fleste patienter har en umålbar TSH med medicinering med tyvrid. Det vil sige, at patienten ikke har højt stofskifte, i parentes overdoseret, ud fra målingen af TSH. Det er netop frit T3, som kan bevise overdosering. Mange patienter får ikke taget blodprøver længere, da de tilgængelige prøver ikke viser en eventuel overdosering. I de nationale behandlingsvejledninger fra 2018 skriver endokrinolog Birte Nygaard, at der er 189 patienter, som får den magistrelle medicintyvrid fra Glostrup Apotek med udleveringstilladelse. Glostrup Apotek er ikke blevet kontaktet om, hvorvidt dette tal er korrekt. Det udtales fra Glostrup Apotek, at der er mere end dobbelt så mange personer, som får den magistrelle tyvrid. Et helt præcist tal kan ikke gives ifølge apotekeren. Kilde, apoteker Christian Østergaard, Glostrup Apotek. Langt flere, omkring 1500 patienter, ifølge data fra Hamburg Apotek i 2017, får tyvrid på recept fra Tyskland. Fortrinsvis tyvrid erfa, som er godkendt i Canada. Det er uvist, hvor mange der køber tyvrid fra henholdsvis Thailand, England, Holland, Belgien, men det er ikke få. Vi er fuldt ud klar over, at der ikke er nogen studier, der viser langtidspåvirkninger af medicinen tyvrid. Det skal her så også siges, at der heller ikke findes tilsvarende studier på Eutorox og Eltroxin, som er den konventionelle medicin. Visse endokrinologer, som erfarer, at en patient får tyvrid af praktiserende læge eller af privatlæge, vil overgive sagen til Styrelsen for Patientsikkerhed, som vi har hørt før.
Patientens læge bliver derefter kontaktet af Styrelsen for Patientsikkerhed med besked om øjeblikkeligt at stoppe med at udskrive tyroid, da patienten er overdoseret med en umålbar TSH. Dette har vi kendskab til, da et par læger har sendt os dokumentation herfor. Denne dokumentation er sendt til Sundheds- og Ældreministeriet i 2018. Endokrinologerne er skyld i mange tusinde menneskers uarbejdsdygtighed og tab af livskvalitet ved disse stramninger. Patienterne drives til ulovligheder og til at skaffe medicin, der måske ikke er patent som stofskiftemedicin, med katastrofale følger. Næsten ingen læge tør mere udskrive tyroid i frygt for at få taget deres licens. Patienterne bliver tvunget til at bryde loven. Det er ikke ønskværdigt, for ikke at tale om, at selvmedicinering er direkte farligt. Vi får at vide af vores endokrinologer, at tyroid det er doping. Det må være sandt for de, som ikke har hormonmangel. Men når vi har hormonmangel og indtager tyroid, hvordan kan det så være doping? De manglende hormoner bliver jo netop tilført, i de fleste tilfælde med et livsforandrende positivt resultat. Læge Eskil Kolding Jørgensen fra Lægemiddelstyrelsen spørger på en video på Lægemiddelstyrelsens hjemmeside, om der findes en medicin, der ikke er bivirkninger på. Af erfaring er der adskillige mennesker, som er medicineret med tyroid, der ingen kendte bivirkninger har. Tværtimod. Kommer der evidens på, at en undertrykt TSH har bivirkninger, er jeg fuldstændig overbevist om, at patienter på tyroid er villige til at tage denne bivirkningsrisiko. Ligesom anden medicin, hvor fordelen opvejer bivirkningerne. Til sammenligning kigger vi på en ny medicinskandale. I Frankrig oplyser pressen, at der pt. Foregår en massiv sag omkring Euthyrox T4-medicin. I Frankrig kaldes medicinen Levothyrox. Ifølge samtale med Mærk er medicinen identisk med vores Euthyrox. Levothyrox har ændret formular. Hjælpestoffet laktose er udskiftet med mannitol og citric acid. Det er, efter Mærk har ændret formularen, indløbet 31.000 bivirkningsindberetninger fra patienter og et dødsfald er indberettet i Frankrig ifølge pressen. Ifølge Frankrig bekræfter Marseilles offentlige anklager Xavier Tarabeu, at en kvinde forbundet med sigtelsen døde den 30. november 2018. David Oliver Kaminski, Paris-baseret advokat, siger til pressen: den franske undersøgelse af en ny og omdiskuteret opskrift på stofskiftepræparatet Levothyrox er nu udvidet til også at omfatte en sigtelse for uagtsomt manddrab efter en kvinde er død. Samtidig er der flere skadede patienter. Kilde The Connection. Jeg talte i går med Mærks direktør i Danmark, og jeg fik følgende information. Sagen i Frankrig er endnu ikke afgjort, og intet kan siges med sikkerhed. Men Dansk Euthyrox vil få ændret formularen i 2020 i første halvdel af året. De samme ændringer som det franske, altså udskiftning af de samme hjælpestoffer. Direktøren påpegede, at det ikke er Mærk, der ønsker ændringen, men derimod myndighederne i de forskellige lande, så medicinen kan blive mere sikker. Vi er klar over, at mange mennesker trives på den konventionelle medicin. Men af erfaring igennem mange år ved vi også, at mange ikke gør. Dette taget i betragtning vil vi rigtig gerne undgå en uden medicinskandale. Vi forstår ikke modstanden fra lægerne, og vi får ikke svar, når vi spørger endokrinologerne efter evidens. Der er ingen kendte bivirkninger med evidens ved indtagelsen af henholdsvis tyroid eller levotyronin. Andet end, at der kan forekomme overdosering ved manglende dosisovervågning, som burde udføres af vores læger. Sundhedsstyrelsen, Lægemiddelstyrelsen giver godkendelse til patienter, der ønsker tyroid, hvis alle tilgængelige former for stofskiftesmedicin er afprøvet.
Ligeledes kan der søges og gives tilskud dertil. Vi spekulerer på, hvem det gavner og hvad det gavner, når endokrinologerne og Styrelsen for Patientsikkerhed fratager patienterne den medicin, de har fået en godkendelse til. Dels for de, som er medicineret med tyroid, og dels for de, som ikke tåler den konventionelle medicin. De patienter, som har de værste bivirkninger på den konventionelle medicin, vil i flere tilfælde stoppe med at tage medicin, hvis tyroid bliver taget fra dem, og det kan føre til dødsfald. Der tales meget om, at patienter skal samarbejde med deres læger, speciallæger. Desværre ser vi den modsatte tendens fra endokrinologernes side her. Uanset hvilke studier fra den videnskabelige database går med, vi fremskaffer og deler, bliver vi faret af bordet. For vi er ikke læger. Sagen er bare, at det er os, der mærker følgerne af vores sygdom og vores medicinering, og vi står magtesløse. Det betyder intet for patienterne, hvilket navn medicinen har. Vi ønsker blot et liv, der er værd at leve. Det lykkedes endokrinologerne og Styrelsen for Patientsikkerhed at fratage flere hundrede læger muligheden for udskrivning af tyroid. Iblandt de patienter, der har tilladelse fra Lægemiddelstyrelsen til at få tyroid. Vi ser det hver dag. Folk er fortvivlet og bange for deres fremtid. Skal vi virkelig vente på de første belastende påvirkninger på vores samfund og økonomi på grund af nedlukning hos lægerne for udskrivning af tyroid? Der er uoverskuelige, menneskelige, økonomiske og personlige omkostninger forbundet med dette tiltag. I Lægeforeningens etiske principper står skrevet. Jeg skal nok skrive på det. Lægen skal indleve sig i patientens situationer i sin behandling, tage udgangspunkt i patientens ønsker og værdier. Lægen skal anse alle patienter som ligeværdige og undgå forskelsbehandling, som ikke er fagligt begrundet. Lægen skal fremme sundhed og livskvalitet hos sin patient. Vi vil i Foreningen Stofskiftesupport blive ved med at kæmpe for en individuel og rimelig behandling af den undervurderede og livsødelæggende for de flestes vedkommende kroniske sygdomme. Lyt til patienterne, for vi kæmper for vores liv. Der bliver lige en meget kort pause. Der står 10 minutter i programmet, men vi kan godt gøre det mindre. Vi kan lige nogen, der skal toilettet. Vi får oplægsholderne op et sted. Nogen skal have noget vand. Vi skal også have, vi skal oplægsholderne op alligevel. Så hvis der er nogen, der vil på toilettet, kan I rende eller tage noget vand. Eller blive siddende. Vi får oplægsholderne heroppe i bordet, og så tager vi nogle spørgsmål. Du kan bare lige få min taske over. Sådan en der, det er simpelthen et must-have. Det er helt sikkert.
Pausen er ved at være forbi. Klokken 5 minutter. I 12, der afslutter vi. Så vi har 20 minutter. Jeg har Carsten til at gå rundt med en mikrofon. Og den virker. Jeg vil sige, altså vi skal takke Carsten mange gange for, det er Carsten, der har sat det her op. Det er første gang, jeg har fået med. Vi evaluerer det bagefter, og der er nogle ting, vi siger, det er gået godt, og så er der andre ting, vi kunne have gjort bedre. Men sådan er det, Carsten. Jeg synes, det er rigtig godt, at det er godt. Det har været et stort arbejde. Men der er alle opvækstholderne er på plads nu. Jeg kunne godt tænke mig, fordi sundhedsministeren blev nødt til at gå, desværre. Men det vidste vi jo godt, at hun ville gå på et eller andet tidspunkt. Der er rigtig mange forhandlinger i øjeblikket. Men også som politikere, vi har i hvert fald også fået en viden, men der er også nogle ting, hvor man kan næsten blive lidt mere forvirret, ikke? Jeg for eksempel, altså nu har jeg hørt, at man bliver så klog på T3 og T4. Men jeg har også hørt den her med målingen af T3, som jeg godt kunne tænke mig at stille spørgsmål om. Fordi det jeg hører, det er, at der er nogle regioner, der har holdt op. Jeg har hørt noget med, at de har fået nogle nye måder at få blod på i går. Og Region Sjælland stadigvæk gør det, men det bliver ændret mere inden så længe. Men derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er der med det der T3, og det kunne jeg godt tænke mig at høre pigerne først, og så hvis der er en af jer andre, hvor I behøver sikkert sige det samme alle sammen, fordi så er der nogle spørgsmål, der ikke bliver svaret på. Men jeg kunne godt tænke mig at stille spørgsmål om det T3 og målingen af det. Værsgo, Birte. Jamen tak. Det er jo et rigtig interessant emne, og man kan sige, at det er også et punkt, som vi i vores forskning på Herlev har interesseret os for. Fordi det lyder jo meget logisk, at hvis T3 er lavt ude i blodbanen, jamen så har man brug for at få noget supplerende T3. Men samtidig har vi også godt vidst, at hvis man for eksempel har meget lavt stofskifte, så er noget af det, som kroppen gør, det er, at den trækker ligesom alt det T3, den overhovedet kan, ind i cellerne, det er der, vi skal bruge den. Og det vi jo rigtig gerne ville, var at måle, hvordan er hormonniveauerne helt inde på celleniveau. Og det kan vi ikke. Jeg ved ikke helt om, hvordan vi kommer til det, men det håber jeg, vi gør på et tidspunkt. I de studier, vi har lavet på Herlev med kombinationsbehandling, der har vi været inde og se på, hvordan ligger T3-niveauerne. Og hvad sker der af ændringer, når vi giver T3, og hvad sker der i forhold til livskvalitet. Og de studier, vi har set, og det er også set andre steder, det er, at der er faktisk ikke nogen korrelation imellem, hvordan T3 ligger, og hvordan livskvaliteten er. Der er heller ikke nogen korrelation i forhold til, hvor meget ændrer T3 sig, og hvor meget ændrer livskvaliteten. Så vi har faktisk ikke kunne finde nogen sammenhæng i det. Det eneste tidspunkt, vi har faktisk et studie, hvor vi viste, at der var en signifikant forskel på livskvalitet, da de startede, inden de begyndte på T3, men der var det faktisk sådan, at dem, der havde den højeste T3, de havde den dårligste livskvalitet. Så der er ikke rigtig nogen data på. Der er ikke andre studier, der foreligger, der har vist, at det at få TSO'en til at stige, at det korrelerer med bedre livskvalitet. Det var det ene punkt, jeg gerne vil sige. Og derfor hænger det sammen med, at vi siger, at vi får ikke så meget ud af at monitorere på T3, og det er også fordi, vi ved, at der er en masse andre tilstande, som gør, at T3 bliver lav. Og det kan vi se, hvis man er syg af forskellige årsager, hvis man har en depression. Vi kan faktisk også se det, hvis man fader. Så får jeg alligevel over at svare. Men her synes jeg til målet af frit T3. Ellers så kommer man ud. Med hensyn til måling af frit T3, så er det en meget, meget lille mængde, man måler ud i blodet, der er meget lidt, og vi ved, at analysen faktisk er teknisk rigtig dårlig, så vi kan ikke stole på den. Vi får et mål, hvis vi måler totalt T3, og den giver nogenlunde niveauerne i blodet, men frit T3-målingen er dårlig, og det er baggrunden for, at den er blevet taget ud nogle steder. Jeg har ikke noget med at gøre det ved at sige, at det er nogle andre, der har taget den beslutning, sammen med biokemikerne, fordi analysen er for dårlig. Så det var et svar. Mange tak, og så vi den der. Jeg sidder her og kigger på en masse ansigter, der ryster på hovedet, og tænker bare, hvis I havde spurgt nogle patienter
om de kunne se en sammenhæng mellem, hvordan deres frit-T3 ligger, og deres humør og deres velbefindende, så havde vi måske noget andet data på det område. En lille kort, fordi jeg kan se, at der er rigtig mange hænder op. Så. Ja, det er der bare en lille kort. Lige præcis depression er nok et rigtig slidt eksempel. Fordi faktisk så en hovedregel i psykiatrien, det er netop, at man er nødt til at sørge for, at stofskiftet er velbehandlet, før man kan stille diagnosen. Og noget af det, jeg lærte, da jeg var i træning i psykiatrien, var, at nogle gange så kan man faktisk have brug for en lille mængde til 3 for at bryde en behandlingsresistent depression. Så uden at psykiaterne egentlig går ind i behandling af stofskifte, kan de altså godt få lov at bruge til 3. Super. Mange tak for det. Så har vi Carsten går rundt, og han finder tre spørger, som vi så svarer på. Og vi behøver ikke have alle til at svare, fordi tiden løber stærkt. Så, men vi tager lige 3 gange. Jamen, det er et spørgsmål til Birte Nygaard, fordi nu har jeg undersøgt rigtig meget forskning. Og er det ikke korrekt, at der ikke er lavet forskning, der undersøger supplemeret TSH med normale hormonniveauer? Vi skal have 3 spørger. Nej, det var til 3. Mens vi går rundt, så kan jeg gå hurtigt svare på det. Ja, det må du gerne. Det er fuldstændig korrekt. Der er ikke lavet de studier, og det er dem, vi rigtig gerne vil lave. Og min væsentligste opponering mod tyved er overdosering. Så tyved med normal TSH, ja. Jeg ved, der er rigtig mange, der ikke har bivirkninger på tyved. Jeg har for eksempel ingen bivirkninger på tyved, eller da jeg var på tyved. I dag er min krop som spærreballon. Hvor har du alle de der bivirkninger fra, Birte Nygaard? Og så en anden ting. Udskrives tyved på Herlev Hospital. Så tager vi ind her. Det udskrives ikke på Herlev Hospital, fordi at vi har valgt at sige, at vi kan ikke styre det, fordi at det er et krav om overbehandling og tyved. Man kan sige, at der er rigtig mange, som ikke har symptomer her og nu. Det tror jeg gerne. Det kan være, at der kommer noget hen ad vejen. Vi ser en lang række patienter, som bliver henvist med massive bivirkninger af tyved. Så dem kender vi godt i vores dagligdag. Jeg tror ikke, vi skriver ud på Facebook, fordi de bliver nemlig hyldet ud, hvis de skriver noget negativt. Det er altid Birte. Som jeg har forstået det, er der ikke evidens for det med, at man får knogleskørhed på tyved, eller hvis der er evidens, er der i hvert fald også den modsatte evidens. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvis man nu har det så dårligt, som jeg har haft det, inden jeg fik T3, så lå jeg i sengen hele tiden, og hvor godt forestiller du dig, det er for knoglerne? Jeg stod simpelthen dårligt dage, hvor jeg ikke engang gik ud og børstede tænder. Jeg kunne simpelthen ikke overskue at børste tænder. Men jeg fik Eltroxin. Jeg går ikke for kombinationsbehandling med T3, det bruger vi rigtig meget. Det synes jeg er en god behandling, så selvfølgelig skal man prøve det. Man kan sige, der er mange, der siger, at der ikke er evidens for, at man får knogleskørhed, hjertesygdom osv., hvis man er på tyved. Det er rigtigt. Men vi ved det jo generelt for stofskiftehormon. Vi ved det jo, når folks egen kirtel er for meget naturligt hormon. Og hvorfor skulle det være anderledes, hvis det er hormoner produceret i en gris, end hvis det er hormoner produceret i en menneske? Vi ved det ikke, men der er jo mange ting, vi ikke ved. Ja, der er mange ting, vi ikke ved, men det plejer at være sådan, at man skal bevise, at det ikke er farligt. Man skal ikke bevise, at det er farligt, hvis man har et nyt medicinsk præparat, man gerne vil have i brug, så skal man vise, at det ikke er farligt. Man skal ikke vise, at det ikke altså, det er den anden vej rundt. Vi har mange andre spørger. Ja, jeg har bare et kort spørgsmål. Det er ligesom om, at du taler meget om, altså du sætter tyveribehandling lige med det overdosering. Og det er vel også farligt, hvis man får for meget af alt det andet stofskiftemedicin. Så det, jeg ved ikke, om man oplever så meget stor negativitet omkring det. Og jeg kan se, at der er meget stor spænd mellem de undersøgelser, som vi har lavet ude på Herlev, og så det, som den gruppe, som vi sidder her, og alle de andre. Og vi er nogen, for eksempel jeg er helt ude af et system, nu jeg får min medicin fra Tyskland,
Og sådan er det. Jeg sætter ikke min ben på Rigshospitalet igen, hvis jeg kan slippe for det. Sådan er det. Det er farligt at få for meget medicin, om det er den ene eller den anden syge. Det er fuldstændig korrekt. Og jeg tror i bund og grund heller ikke, det er farligt at få tøvet, hvis ikke stofskiftet er for højt. Men det skal styres, så TSO er normalt. Så vil jeg godt kunne acceptere det. Men det er ikke det, I beder mig om, når I kommer og siger, at I vil have tøvet. Jo, nogen vil måske gerne. Nogen er sådan gerne. Vi glemte det med, at vi skal have 3 gange, men det kunne jo også være nogle af de andre, der gerne vil sige noget. Birte er her ikke for at stå på skud for, hvad alle læger siger. Det vil jeg gerne lige sige. Jeg er rigtig glad for, at Birte mødes ofte, man kan stille spørgsmål og få svar. Men vi skal også lige... Vi tager 3 spørgsmål nu, inden vi giver ordet til nogen. Okay. I forbindelse med hele det her forskningspenge, der er sat af, der tror jeg, at vi er nogle stofskiftepatienter, der både er rigtig begejstrede og glade over, at der er sat penge af, men vi er også lidt bekymrede for de undersøgelser, der skal laves, at de bliver lavet af læger, der basically kun understøtter til 4-behandling. Fordi, hvad er det? Bliver der lavet nogle saglige, uvildige undersøgelser, der viser, hvordan det er med stofskiftende patienter, hvordan vi reagerer på de forskellige mediciner, eller bliver det de her penge brugt på at bevise, at T4-medicin er den eneste vej rundt, og for at få os alle sammen til at holde vores mund igen. Det kunne jeg godt være bekymret for. Der skal i hvert fald være en eller anden form for uvildig kontrol af de her resultater. Jeg vil gerne sige i forhold til dit oplæg, Birte, at det der med at være ked af det og have en lav fritidstræ og hvorvidt det hænger sammen og hvorvidt det ikke hænger sammen. At skulle gå til sin læge og fortælle, hvordan man har det, og lige netop møde det der blev sagt her, synes jeg siger alt. At man... Jeg kan også godt være ked af det, og jeg har jo en stofskifte. Det er lige netop det, der gør, at man har det så svært ved at skal gå til en læge og blive anerkendt for hvordan man har det. Og lytte. Altså jeg tænker, jeg blev opdraget med, at jeg har 2 ører, fordi jeg skal høre dobbelt så meget, som jeg taler. Jeg synes vitterligt, det er uartigt, at man får taget sig sammen til at gå til læge, og så bliver mødt på den måde. For det andet, så tænker jeg, at det projekt, der ligger i forhold til det forskning, som skal foregå på Slagelse Næstved sygehus, hvis ikke jeg tager meget fejl. Hvordan skal det kunne sættes i hus i forhold til den situation, vi er i nu? Jeg ved ikke, hvis skyld det er, at vi ikke kan få den medicin, vi skal have lige nu. Men der foreligger et krav om, at vi skal have været stabile, vi skal have været på tyde 2 år før det er. Og der er mange af os, der lige nu pt. Slet ikke kan få fat i det. Det vil sige, at vi udgår som et emne i forhold til et projekt. Det vil sige, hvad fanden skal der give den forskning? Hvad skal vi bruge den til? Nu ved jeg godt, at der sidder ikke nogen politikere oppe i feltet deroppe, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvad man fra en politisk side tænker, når en som mig har arbejdet godt 60-80 timer om ugen, og jeg er faktisk havnet der på grund af min sygdom, at jeg har flexjob på 10 timer berent. Jeg synes, det er uværdigt. Og jeg synes, det er uværdigt, at når jeg har taget 45 kilo på i løbet af 10 år, jeg var sund før, jeg dyrkede motion, jeg havde en sund livsstil, og det har jeg stadigvæk. Jeg er sågar for lav kolesterol, til trods for, at jeg står og ser sådan her ud. At du så kan stå og sige, at vi herinde egentlig bare synes, og det er noget, vi har en idé om, at vi går rundt og er tyk og er trætte. Jeg vil godt sige noget omkring forskning, og det er sådan, der er blevet bevilget til 2 projekter, og begge projekter er jo blevet, de ansøgninger, der kom ind, er det jo blevet vurderet i Innovationsstyrelsen og efterfølgende i Lægemiddelstyrelsen, og så udvalgt 2 projekter. Odense fik den store portion, de skal lave et studie, hvor de sammenligner til 4 kombinationsbehandlinger og tyved hos patienter, som ikke har det godt på til 4. På Herlev fik vi en lidt mindre del, vi ville gerne have haft lidt til de der polymorfier også, det fik vi desværre ikke. Vi skal kigge på en gruppe patienter, som
er i kombinationsbehandling, som har det godt i kombinationsbehandling, som er stabil og har været det i længere tid. Og så prøver vi at krydse dem over til behandling, altså med blandet design for at sammenligne dem. Og der er selvfølgelig, når man laver sådan nogle projekter, der er jo ret mange styrelser med ind over for at sikre sig, at det er god kvalitet, vi laver, så I kan tro, der kommer masser af kontrol med ind over, om det er rigtigt. Vi har fået en deadline, som hedder 2,5 år fra nu, at der skal ligge en rapport om det, og det håber vi kan leve op til, hvis vi kan få det igennem i alle de instanser, der skal godkende det. Med hensyn til projektet i Slagelse, et rigtig spændende projekt, som jeg også har været med ind over. Jeg ville rigtig gerne have, at det havde været gået i gang for et år siden, og det er faktisk meget, meget tæt på, at vi må erklære det kuldsejlet lige nu her. Og det hænger sammen med nogle lokale forhold i Slagelse, nogle godkendelsesforhold og andre økonomiske forhold, som har spændt ben. Så jeg tror desværre ikke, at det studie, som vi ellers havde rigtig store forventninger til, at det kan gennemføres. Så det er vi rigtig kede af. Og så har jeg glemt, hvad det var mere, jeg skulle svare på. Vi har også kun lige 5 minutter tilbage, og vi skal herover stille nogle spørgsmål. Jeg er ikke derovre nu, fordi vi har slet ikke haft nogle spørgsmål. Og den her side af salen, og jeg har et spørgsmål her. Tak for det. Mit navn er Carsten, og jeg er regionsrådspolitiker i Region Hovedstaden, og jeg er selvfølgelig meget bekymret over, at der er nogle patienter, også i min region, som jeg vil næsten sige går for lud og koldt vand. Og det har været et chokerende oplevelse at stikke hånden ind i den her vildserede. Jeg var med i Sundhedsministeriet, da vi fik det her eftersyn, som på mange måder var positivt. Men hvordan er virkeligheden så i dag? Det er jo, at man sidder i Sundhedsministeriet, alle instanser siger, at tyvet er lovligt, hvis der er tilladelse til det. Og det er ikke så let at få. Og så når man har det, så må man gerne få det. Så sker der det, at de mennesker, der så får det, de bliver stoppet ud af deres praktiserende læge, fordi de blodprøver, man har, de kun viser, at de er overbehandlet. Og derfor bliver det stoppet, lægerne bliver truet med at miste deres autorisation. Og jeg har talt med jurister om det her, og man som stat på den ene side må sige, det må I godt under helt særlige betingelser, naturligvis. Det er jo bedst, hvis man kan klare sig på standardbehandling. Ja, og juristerne fortæller mig, at sådan må man simpelthen ikke have en stat, der på den ene side siger, det må du godt, og så når folk står der ude i virkeligheden, så siger man, det kan du bare ikke. Og det er jo det, der og jeg vil gerne sige, Jensen fra Forbrugerrådet Tænk, om man ikke kunne gå videre med den her sag, fordi det her det er juridisk, hvordan man styrer et samfund, og de jurister, jeg talte med, talte om, at vi skulle få ombudsmanden til at gå ind i den her sag. Jamen, tak for opfordringen, Carsten, og jeg vil selvfølgelig gerne følge sagen nøje. Som sagt, jeg har fulgt den i over 10 år i hvert fald, så jeg kan sagtens se, at der er et stort problem. Og det, der jo er svært, det er den her forskning, vi ikke ved det, men jeg synes, som jeg også har opfordret til, at vi bliver nødt til at snakke sammen, og det nytter ikke noget, at vi har lægerne, der stopper. Vi bliver nødt til at have lægerne mere ombord. Og jeg kan ikke forstå, altså det er jo tyveriet er jo gammel lægemiddel, det har jo været på markedet i, altså jeg ved ikke hvor lang tid. Så jeg synes, det er noget, vi må prøve det, men det er selvfølgelig vigtigt, at lægerne er med, og jeg vil gerne blive med at følge sagen. Jeg ved ikke, om ombudsmanden er den rette vej, men det vil jeg gerne undersøge. Vi skal nødt til at slutte nu. Jeg ved, der var mange spørgsmål, men oplægsholderne, hvis de har kortet lidt af, så har der været mere tid til spørgsmål. Jeg vil sige tak til jer alle sammen. Og som jeg har set mikrofonen til Kirsten Norman Andersen. Værsgo. Jamen, tak for det, og måske skulle jeg på vegne af mig selv sige tak til sundhedsministeren og til udvalgsformanden for at have sat det her tema på finansloven. Det er nemlig et rigtig godt skridt på vejen, tænker jeg. Det vil jeg også rigtig gerne selv gøre, hvis den dag, hvor det er mig, der måske har indflydelse på finansloven. Og så er det jo godt, at vi på begge sider af Folketingssalen kan samarbejde om at løse noget af det her. Så tænker man er klog, når man ved, hvad man ikke ved. Og derfor så vil jeg også rigtig gerne takke oplægsholderne for at stille op i dag og netop dele den viden, som I hver især har på området. Jeg har selv været meget berørt af de mange beretninger om konsekvenser af sygdommene, men også af behandlingerne.
Min mor var selv stofskiftesyg i mere end 30 år, og jeg har derfor også på nærmeste hold oplevet, hvordan konsekvenserne er af både sygdommen, men også af bivirkninger og behandlinger. Og beretningerne i dag bekræfter i virkeligheden, at patienter er forskellige. Altså det er vi. Vi er forskellige. Og at behandlingen også er det, og nok også skal være det. Og at den i øvrigt også kan ændre sig, afhængig af vores livssituation undervejs. Jeg anerkender, at læger og forskere insisterer på at tage hensyn til, at uhensigtsmæssige bivirkninger af medicin, dem skal vi have styr på og undgå. Men jeg tror også, at vi skal blive bedre til at give patienterne en større indflydelse på deres egen behandling. Fordi patienten ved alligevel også bedst, hvordan patienten har det. Det er nogle gange et faktum. Men jeg vil heller ikke lukke øjnene for, at for de uhensigtsmæssige bivirkninger, der er ved behandlinger. Løsningen er derfor også mere forskning, måske videnscenter, som Liselott var inde på tidligere. Men erfaringerne med tyveri er spændende, når vi tænker på, når vi lige præcis arbejder med den her sygdom. Og man kan i hvert fald slå fast, at undersøgelser og forskning, blandt andet i frit til 3 og til 4, det er altså stadigvæk uden bivirkninger. Så det kan vi godt gå i gang med, uanset hvad. Jeg tror derfor også, at jeg kan love både på Liselott og min egen vegne, at vi kommer til at tage høringen alvorligt. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak for jeres engagement og jeres deltagelse. Det gør nemlig en forskel, når det er sådan, at vi blander os og deltager i debatten. Og det håber jeg også, I tager med jer, når I går herfra. Tusind tak for en god dag.